velkommen til Ej, ja, ha, Masoud Vahidi podcast. Hej Kasper. hej Masoud. Hej. Du lyder sgu meget øh, entusiastisk. Jamen jeg er rigtig entusiastisk. <laughs> <laughs> Jamen, jeg jeg det er jo ikke, er jo ikke uh, uh, radio, som du gør. Hvordan vil du starte den her uh, podcast? Altså hvis du skulle starte radioen? Hvad vil den, øh, den ville jo simpelthen starte på et, et nummer, så vil du sige. Det var et sjøvende. <laughs> <laughs> er det, -er? Altid et show det er altid et sjovt, synes jeg. Og så direkte over en Justin Bieber, afhængig af, hvilken station det er. Skal man ikke, skal man ikke sige noget så i mellemtiden, er velkommen til, der, der er der radio? Jo, noget. jo. jo. Så, altså, men jeg, jeg laver jo ikke radio på den måde, jeg er jo mere bag. Ikke? Hvad, hvad laver du? Øh, jeg, øh, jeg er jo comedy-redaktør. Ja? <laughs> ja, altså jeg skriver sketches. Vi laver 15 sketches om ugen, som jeg skriver og producerer og spiller nogle af. Og så booker jeg ugen til komikere ja og altså fordi Radio 100 prøver at være mere en comedy kanal så vi prøver at inddrage så mange komikere som muligt og gøre det sjovere som ja det er min opgave så jeg sidder jo ikke inde i studiet og siger det var et sjovt og håber I har en dejlig eftermiddag nu skal vi have har du aldrig gjort det? har du aldrig lavet sådan noget for lov til at være på noget? eller mindst du er praktik? jo, altså da jeg lavede Nova Sommertur Ja, der, men der var vi to afsted, øh, og der var der så aftalt, at jeg var mere, øh, altså jeg, jo ikke, jeg har ikke prøvet det der før, så jeg er mere sådan sidekick. Så, så der var Kasper Svendstrup, han var sådan hovedverden, da vi var ja. på tur, og så stod vi i Kolding, og så blev der sendt over for os, øh, der stod inde i studiet, og så sagde, nu har vi Kasper og Kasper på tur. Hvordan stod det til? Og så tog han over og sagde, jamen det står godt til, og så tog jeg over derfra. Ikke? Mm. Så jeg har ikke sådan øh, været med sådan en af de der radioværter, der har siddet der i 25 år og... Så hvorfor går det nær af mig, når jeg starter på, når ikke <laughs> godt godt høre det ikke <laughs> jeg om nogen er entusiastiske eller ej. Især, så, du jeg var så, <laughs> men, du, det, det for at ikke høre, det var, at du var så glad lige før, det vi om United. Og så, velkommen til. Øh. Det er fordi, jeg, jeg hader jeg både starten og slutningen. Altså, når man starter sådan noget. Hej, velkommen til. Ja, ja, ja. Du, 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 altså, det er mærkeligt som om, ja. jeg står for dig og siger, velkommen til, vi er i saakai <laughs> ja. Jamen, det er også, midten er altid bedre. Det er faktisk også, altså jeg har sværest, når man laver stand-up, jeg vil ønske, at jeg bare kunne droppe starten. Mm. Jeg synes, det er så øh, altså, ligegyldigt, det der sker. Jeg har heller lyst til at bare at starte på en joke, men det kan man heller ikke altid. Altså, så, uden at det virker lidt mærkeligt. Ja. Men jeg har lyst til bare at sige, med fanden... Sker har du hørt Lysikette, der var en snak omkring øh, jøder og, altså øh, hvad hedder det, og Hitler? Ja. Ja, man siger, jeg, ja, ja. Jeg ved aldrig, hvordan jeg skal starte min show. Ja, nej, no, det kan ikke. Jeg Jeg ved ikke, hvordan jeg skal begynde. <laughs> Hardly any juice. <laughs> ja. Ja, ja. Det, er, det, er rigtigt, det er rigtigt nok, men jeg vil bare gerne det det er starten. Af det, ja, skal... jeg skal faktisk have prøvet, altså det er sådan en tanke, jeg har haft, at det kunne være sjovt at prøve at lave et show, hvor jeg snakker om, hvor dårlig jeg dårligere er til at komme i gang. Jeg ved, jeg ved ikke, om det er lavet før, men... Jeg, jeg, skal have en åben mic snart, hvor jeg bare lige prøver at sige sådan, jeg, jeg, ved faktisk ikke rigtig, rigtig, hvordan jeg skal starte. Så. Yeah. Det, er jo, det er jo starten, der er svær, så se, hvor langt jeg kan trække den. Det tror jeg var meget sjovt. Og så måske kunne lave, når man så går i gang, og så du ved, jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg skal slutte shows. Øh, så slutningen er jo svær. <laughs> Men jeg kan bare forestille mig, at der er også sådan en idé, der kommer til at altså, være sjov i mit hoved, og så kommer man til at dø på scenen. Jeg er nødt til at prøve det. Ja, det, det, er, en mulighed. Ja. Det men jeg synes, vi skal prøve det i hvert fald. Ja. Jeg vil virkelig gerne se det. Ja, det kan jeg forestille mig. Jeg vil gerne, at den dør. Altså, det er ja. det, jeg gerne vil have. Det. Men hvis det er godt, så er det, det, er fint. Det er godt for dig. Ja. Men for jeg mig... Skal faktisk, ja. Jeg skal blive bedre til at acceptere, at det er okay på open mics at have et dårligere shows. Ja. Det er ret, det er ret øh, dårligt til sådan at lige at hive noget frem. Eller sådan... Det, det, det konceptet er, at vi tester ting. Mm. Og der er ikke så mange, der tester noget rigtigt. Det er jeg meget kan... konkurrence. Ja, men du har ikke lyst til at være en dårlig stiv, Fordi folk er jo i te... altså, publikum er jo ligeglade med, at det er en open mic ja. i teorien. Især ja. på comedy ture. De er det bare for at blive underholdt. Ja. Så kan man ikke stå og sige, at det er jo nyt. fuck dig. Altså, ja. Du er fucking dårlig. Ja. Det er sådan, de tænker jo. Ja. Så det, men jeg skal bare være bedre til at sådan, bruge det rigtigt. Men du, du er ret god til det, synes jeg. Tak, jeg er ret, jeg er ret god til at være dårlig, på scenen. Ja, det er det, jeg tænker. <laughs> <laughs> jeg går det ekstremt. <laughs> Det er sjovt for det, man prøver sådan, hvis man ikke, øh, folk, det ikke, altså, når man ikke er kendt, så går man, så vil man gerne have, at folk tænker, du, du er ny, og det er materiale det er nyt. Det er ja. bullshit. Ja. Du, du, det, jeg tror, det er, man tænker, det ville være nemmere, hvis man ikke var ny, mm -hmm. så, altså var kendt, og så er der nyt materiale, så accepterer det folk noget mere. Ja. Men så tror jeg, at man er så bange for at miste ansigt, fordi ja. for, for, hvis du går på, at det er meget bedre. af. Altså, altså, så tænker ja, jeg, nej, jeg skal være bedre end den anden person derhen. Så Jamen, det stopper de, aldrig nogensinde. Nej, men ja, det er, ja. det, altså, de kendte kan, kan tabe mere også, hvis der kommer seks nye, som er langt bedre. Men, men folk kan jo ikke skelne helt, om det er nyt eller gammelt materiale. Men, men har de, altså, de, de tænker, jeg tror, de tænker på, jeg har ikke lyst til at falde igennem i forhold til... Ja, ja, ja. ja, ja. Og, og nye tænker, jeg vil gerne bevise, at ja, ja. jeg er så gode, <laughs> altså, det så god Så det kommer aldrig det, det der punkt, hvor de tænker, jeg kan bare lige slappe af. Og nej, bare... nej, det er rigtigt. Det er det samme med altså, det her solo open mic. Nu <clears throat> viser vi lige, hvad en open mic er på tv. Ja. Og det er jo ikke en open mic. Det er jo... Øh... altså, jeg var på i sidste uge og lavede intet nyt. Ja. <laughs> <Men> <laughs> Nej, det er jo ikke er... en open mic, eller? <laughs> <laughs> det er jo det, der er så med det der koncept. Ja. Altså, jeg, jeg, vil jo, jeg, siger jo ja, men, men øh, når man ikke har lavet tv i øh, fem år eller sådan noget, ja. så skal jeg jo ikke stå der og være dårlig og sådan, Nå, men det er jo en open mic, hvad vil I have? Ja. Altså, det kommer jeg ikke til at skrive. Men har, har, har du aldrig overvejet, at hvis man går på at lave noget nyt, ikke? Og mm -hmm. det kan. Fordi jeg, jeg tror rent faktisk, Altså, ja, jeg skulle have været med dengang lige en coronaen, men heldigvis kom coronaen, så ja. jeg, fik både, jeg fik pengene for, de to gange jeg skulle være med. Jeg fik aldrig at lov til at optræde. Nå, perfekt. Ja, ja det, det er jeg meget, meget glad for. <laughs> ja. Og især når jeg ved, at andre folk sagde sag nej dengang. Ah, det gider det ikke. Fordi... Ja. Men jeg tænker, for det første er det ikke nogen, der ser det der program. Det var fordi, hvordan jeg vil tænke over det. Mm. Det er ikke nogen, der ser det program. For det andet, hvis man satte sig og bare sådan, jeg ved ikke, prøvede lidt at lege med publikum, eller bare ramme noget skævt, så kan det enten være, at du rammer noget genialt, mm. altså noget helt specielt, ja. eller fjollet, at gøre noget, en anden ting bliver vi ret på en god måde. Ja. <laughs> ja. <laughs> Ellers er det ikke nogen, der ser det, for jeg tror ja. virkelig, vid vidderligt ikke, at næsten nogen ser det der, øh, altså det der Zulu open mic live ting. Altså jeg ved ikke, hvad, jeg ved sgu ikke helt, hvad... hvor mange der ser det. Vores er så som med landskampen, ikke? <laughs> nå ja så jeg tror der var ingen jeg har lige fået noget nogle reaktioner på det men jeg har ingen idé om hvor meget der ser. sådan noget. jeg tror ikke det er så mange nej. har du fået altså, har folk skrevet til dig på ja men det har jo primært været folk jeg kender ikke men der har været nogen der er kommet til mm. men uh, det er jo ikke det er ikke så mange <laughs> det er ikke som i gamle dage hvor alt der bare var folk der så ting jeg tror, det dengang, I lavede stand-up uh, DK i uh, 2011, jeg sådan, så nu kom jeg nu kommer til at... Nu uh, det. Nu, sker det. Nu, nu sker det. <laughs> altså, nu, nu, lægger jeg lige at slappe af, og så ruller tilbuddet <laughs> ja, ja. ind. Og så var det er allerede ikke sandt dengang. <laughs> jeg tror, det er en mand gennemkiller med en no netto. Sådan. Men jeg tror, mange gør det for det klip, man så kan få bagefter. Ja. At bruge på sociale medier. Det, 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 det er dem, jeg har snakket med i hvert fald. Sådan, at man får de der tre minutter. <laughs> det er jo også det er fint nok. Men det er det, jeg tænker sådan altså nogle gange mellem, du kan enten gå på at være, altså, jeg synes at man altid, man skal prøve at satse at lave sådan en eller fuldt med, hvad hedder det, med, med og andet, ja, for ja. alt andet er ligegyldigt. Alle, ja. alle andet, i sidste ende er det ligegyldigt. Man kan lige ja. så sådan satse, sådan en kast terning, det er en ud af 100. Ja. Så vi egentlig kan bare kaste en fucking terning, så der holde den. Ja, ja, ja. Men jeg, Men har, øh, jeg, har, en idé om, til jeg skal lave til oktober igen, der har en idé om at prøve at lave en form for stunt. Ja. Som, øh, ja, det er ikke helt udtænkt rigtigt nu. Men jeg har en idé om, at der skal ske noget anderledes, som ikke bare stand op. Ja, er jeg... det noget med, at du, du, har ikke fundet starten? <laughs> <laughs> ja, så laver de det 8 minutter. <laughs> ja, så det er en satsning, synes jeg. Det jeg, er fandme også. en satsning, Det er Og det laver det jeg. jeg for første gang på TV. <laughs> Live TV. <laughs> Jamen, det er noget andet, men det er fordi, jeg også tænkte det samme det der med, at man, man, man er nødt til at prøve at gøre et eller andet, for at skille sig ud. Så, men, men, jeg ved ikke lige, om det kommer til at ske. Det involverer øh, måske andre komikere. Nå, ja. Ja. Okay. Det, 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 det håber jeg, at det kommer til at lykkes. Ja, det færd. håber jeg også. Ja. Ja. <laughs> for det synes jeg er altid fedt. Også det der, for eksempel, det der Heino gjorde det gang til DM, var også noget specielt. Ja. Ja. Så sådan, bare ja. lige sådan en gang, men, Det var en jo, du, var mig, der var op sammen med Stenskov og holde det der banner? Nej, nej, det vidste jeg ikke. Det var mig. Kunne man se dig? man kunne se min trøje, men okay. jeg stod bag bandet. Nå, okay. Nice. Du har været med til at lave noget. Ja, ja, ja. Jeg er jo en provokatør. Ja. <laughs> <laughs> så, så det er det, du laver på det der Radio 100 FM, er det det hedder? Øh, FM 100? ja, bare Radio 100, tror jeg. Bare Radio 100. Ja. Øh, hvad, hvad går sådan ned. sådan komik, comedy-redaktør ud på? hvad er sketches? Hvordan, hvad er sketches, sketches laver? Ja, øhm, yeah. det er... Det er lidt, øh, du var ligesom tjenesten på B3. Ja. Dengang. Bare på Radio 100. Æh, så, så imellem øh, to sange, så kommer der øh, en dem, der siger i Comedy Lotion på Radio 100. Og så kommer der en sketch. Og så går den over i en anden sang. Okay. Og så har jeg lavet en sketch, som er alt fra 10 sekunder til 50 sekunder. Øhm, og så, så er det, det, Så har jeg skrevet 15 af dem Så kører de en gang i timen Og så er pakken At jeg så har ugens komiker ved siden af. Øhm, og den her ugens komiker er så en, der er med til at lave nogle af de her sketches. Altså med til at, ikke til at skrive dem, men bare til at lægge stemmen til. Ikke? Mm. Og så laver de interviews og so i ting. Så det er ligesom en del af de her sketches også. Og sådan. Så det bliver sådan en... Ja, der kommer flere komikers stemmer ind i radioen. Okay. Øhm, for eksempel var det Philippe Devanchier den her uge. Ja. Øh, nu ved jeg ikke, hvornår det kommer ud det her. Æ, I dag Højstens ny i dag <laughs> Så er det den her uge ja. <laughs> Så var han så med i morgenprogrammet øh, øh, I mandags I går Fra 8 til 9 Live ikke? Okay Ja øh, Og så har vi optaget de andre ting på forhånd Og så bliver de bare sådan drysset ud over det på ugen øh, Ja A -a -a -a, Fordi jeg ved Du har læst retorik. Ja Bachelor i det Ja Det er sådan en sjov ting Sådan en Sådan, Det er Mads Holm begyndt på det Ja Jamen, det var ikke derfor, jeg begyndte at skrive sidst. Jeg, okay. altså, jeg, jeg var ked af en masse. Det var bare den, folk sagde, så laver du en masse. Nej. <laughs> du laver en masse. Sådan er det bare. Hvis nogen Ej, det, gør noget det, før dig. Altså. <laughs> altså, det, altså. var faktisk meget hyggeligt. med mig og masse spillede på vores retorik retorikfodboldhold sammen, og sådan fik et par kampe der. Fordi ja. han nåede øh, lige at være der lidt, da jeg startede. Æh, var han sige, 3. tredje gear, da du startede som første gear? Ja, det var eller? sådan noget. Jeg, jeg kan huske, hvor langt han var. Ja, det må det have næsten have været. Ja. <laughs> fordi vi har begge to kun en bachelor i retorik. Som man kan bruge til... Uh... Ja. ja men uh, det ved jeg ikke. Nu er jeg rigtig. Du bruger det rigtig meget til noget. En masse ja. det ja, ved jeg ikke. Nej, men, uh, ja, jeg kom jo så i praktik på Nova. Mm. Der, og så, uh, så synes jeg bare, det var fedt at lave radio. Og så uh, blev jeg prøvet at blive hængende så meget som muligt. Så kom corona. Og så ventede jeg lidt på, at de ringede. Og så gik der noget tid. Og så tænkte jeg, kan jeg ikke bare skulle læse den der kandidat? Fordi jeg kan ikke optræde, og jeg kan ikke lave radio. Mm. Så jeg har ikke rigtig noget tilbage. Men så ringede de heldigvis og sagde, at vi har måske et projekt, som kunne være fedt. Og det er så det her. Æh, hvorfor kunne du ikke, det lyder lidt mærkeligt, at på grund af corona, kunne du ikke lave radio? Jamen, vi var alle var hjemsendt. Nå? Æh, altså, da jeg var i praktik, der var jeg meget med i studiet og sådan noget sendt med øh, om formiddagen. Ikke? Men så da corona kom, så blev alle undtagen de helt faste værter hjemsendt. Så det blev sådan noget med, at ligesom sidst, jeg var med i den her podcast, var det over telefonen. Mm. Så Christina Sander, der var vært på det tidspunkt, ringede til mig, og så lavede vi nogle optagelser, som hun så brugte. Øh, okay. Altså rigtig nødvendigt. Og sådan, ja. ja, der var jo ikke rigtig noget at lave. Øh, og de ville ikke ansætte, når der, når der var corona, fordi de skulle spare på penge og sådan noget. Så, mm. så det, det hele så sort ud. Jeg var sådan, der var lige en periode, hvor, <laughs> hvor jeg lavede øh, nogle online open mics, og ellers ikke lavede noget. Altså, jeg havde arbejdet på en specialskole, øh, men tænke sådan, kan jeg vide, om det var en fejl, ikke at læse kandidaten, fordi det var det sikre valg, ikke? Mm. Øh, selvom jeg ikke havde lyst, på nogen måde. <laughs> men du, du kunne også, altså du kunne have startet på det, og så bare sådan, åh ja, nu har jeg fået det radio i noget, stoppet, og mm. du, uh, ved det der uh, open mic, var det det der, uh, var det der på play, ja. på sådan en, uh, bærbar computer, ja. og så kigger man, hvordan, hvordan altså, kunne man høre publikum, var der mulighed for interaktion, med publikum? Øhm, altså, i teorien ja, men det er for lidt afhængigt, om det er over Teams eller Zoom. Ja. Altså, <laughs> vi starter over Zoom, og der, kan man ikke, der kunne man ikke have lyd på de andre, fordi så vil de ligesom tage ens lyd, hvis de snakkede. Nå ja, selvfølgelig. Og den, der taler, har lyden, ikke? så ja. kunne de ikke også. <laughs> så der var vi mute alle sammen, ja. så der kunne man kun se dem og kommentere på, hvad de gjorde. Mm. Øhm, og det synes jeg egentlig var meget fint. Øhm, så prøvede vi så på Teams, hvor at man godt kan, øh, og så var der bare alt for meget larm. Fordi folk jo så sad med chipsposer, og du ved, sad og spiste, og jeg kunne slet ikke, jeg var den første på den aften, der jeg kunne slet ikke fokusere. Der skete alt for meget, folk der hostede, og sådan, man kunne ikke se, hvad der skete jo. Så måtte jeg sige sådan, ja, sluk det hele, ja. <laughs> fuck det, så må jeg optræde i fuldstændig stillhed i en halv time, og så ja. gør jeg det. <laughs> H Hvordan var det at optræde sådan stillhed? Ja, det er lidt mærkeligt. I fald, fordi Mark, han stod og kiggede på mig i, i, i tiden, fordi han var på sammen med mig. Grivede <laughs> <laughs> Mark, sådan, reagerede Nej, han, eller bare sådan, rigtigt. der er gang med sin egen... Jamen, der. han står og panik over, at han skal være næste på, ja. ikke? <laughs> Men der var, øh, altså, der havde vi, der var mig, Mark og Varberg den sidste gang. Det var egentlig meget hyggeligt, for der sad de inde i salen. Ja. Og så sad vi og kiggede på hinanden, og så kunne der være lidt samspil i, sådan, hvis nogen grinede, så, så kunne man, du ved, så kunne folk også høre, at der blev Nå, griner? ja, selvfølgelig. Ja. Det, det, var faktisk meget fedt. Det er, det er sjovt, sådan, når man også har sit natholdet eller andre programmer, hvor det sådan, publikum er taget ud af det. Mm. Eller, det ikke, når de griner, så når redaktionen griner, så de behøver ikke at sætte mange mennesker op, men det giver bare noget ekstra. man ja, ja, kan ja, høre sådan noget. Ja. Det kan alligevel noget. Men det var lidt mærkeligt. Altså, vi stod inde i, i salen på Play der, ikke? Ja. Altså, og så, så satte den der, hvor der kunne sidde publikum det var sådan, man tænkte, hvad fanden, hvad fanden er det egentlig, vi laver? Ja. <laughs> Fordi det var så, det virkede så ligegyldigt, ikke? På en eller anden måde. Men, men det var bare rart at få sagt ting. Fordi jeg havde sådan, jeg havde det ikke også det sådan et, altså, manglede du ikke et eller andet? Jeg havde, jeg havde den podcast, jo. Nå ja, det er rigtigt, ja. Det er det, jeg havde. Ja, så du, jeg fik det, ja, om, du, du fik det, ja, om, får du fik jo helt samme ud af det. Altså, jeg, ja, ja, altså, jeg hyggede mig, at det var komikere, ofte jeg snakker med, så jeg ja, hyggede, ja. at se, jeg, jeg havde ikke jeg, Altså alle folk bare bare Åh oh, jeg skal bare Og behovet for optræden. Sådan jeg var sådan Ja yeah, ja det, det er fint ja. <laughs> men, men det er ikke sådan jeg, jeg var ikke sulten på samme måde Som Ej. alle mulige andre var Nej okay okay Vi lavede sådan noget dating show På et tidspunkt Var det også under Ja det var også under Det var over en telefon også Ja det var meget sjovt ja Nej det var over Det var, det var en computer Var det ikke det Jo det ja. var også, men, jeg, altså, Jo altså ja, Men det var meget Discord. sjovt Kan du ikke lave mere af det Det vil jeg rigtig Jamen jeg har <laughs> snakket omkring Jeg skulle lave et Altså jeg skulle jeg lave flere af Siden jeg bare ikke kommet til det Ja. Fordi det kræver For jeg vil gerne gå det herinde Og så For det var med Vicky oh ja. ja. Moralens vogter <laughs> øh, Som var Victor Lander, Der vandt en date Og bagefter fuldt op på <laughs> det også Hvor og vi var med på deres date Hvor det fik ja. Jeg betalte for en uh, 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 To pølser En pølsevogn til den Og sådan <laughs> <laughs> Fedt Men det, det synes jeg var et fedt afsnit det var, det, var, det var ret hyggeligt Det var meget fjollet Det var meget dumt Ja altså Jeg hyggede meget med Stjernholm Hvor han blev kølet ud <laughs> Som den første det går meget Det kan jeg også rigtig, rigtig ja, godt lide. Ja. Jo, ja. Jeg synes, vi skal altid sådan aftale så næste gang vi gør det, så skal han også være her ja. og aftale med hende der, og hun skal sætte sig ud. <laughs> Polyamorøse røvhul. Jeg kan bare huske, at han, svinede, han råbte lige en sviner til sidst. <laughs> jeg skal lige høre det afsnit. Jeg har jo hørt ret meget af din podcast, det har jeg sagt til dig flere gange. Ja, fedt. Det er jeg glad for. Altså, de to gange, jeg har set dig sidste gang, så har jeg jo hørt, hørt dig på vej ind mod Comedy 2, og så er du stået der. Nå ja, Ja, det kan jeg godt huske, at du var i gang med at høre Afghanistan afsnit, ja. på på ja, var, men nu skal ja. de høre dig af. Ja. <laughs> og det andet var med Heino. Ja. ja. Men, det, ja. Det, men det er fordi, vil du høre hvorfor, at jeg har hørt det meget? Det, det vil jeg rigtig gerne. Det vil jeg rigtig gerne. At, jeg, har, jeg har faktisk tænkt meget over det, fordi at, at, at du, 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 du kan godt lide at være meget kontant, ikke? Sådan mm. i din måde at sige tingene på. Mm. Øh, og sådan du synes at komikere skal være bedre til at øh, være mere sådan selvironiske og gøre mm. grin med sig selv ja. og sådan noget ikke? Ja. og det, det det kan jeg meget godt lide okay. den tanke men ja. der er mange der og jeg er så bange for at du siger Nå, jeg, jeg er bange for at du siger <laughs> mig og jeg har ting at sige om dig <laughs> med jeg, mener det. Jeg, jeg mener det ikke jeg mener det ikke jeg, det ikke. jeg <laughs> nej nej det er fordi, jeg, jeg at at jeg, jeg tror godt man kan være bedre til at dyrke det ja. øh, og der er ikke så mange der gør det mere på samme måde men jeg, jeg, har, jeg, jeg prøver nu at blive bedre til at gøre det, og jeg har lagt mærke til nogle ting, som jeg også skal snakke om, øh, som er sådan lidt, gør at grin med sig selv på en måde. Fordi, øh, var, var du til Comedy Galerien? Ja, nej. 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 Nej, okay, men de, jeg så dig ude foran. Okay. Øh, no, men det er fordi Per vandt til den prisen. Mm. Og, øh, og der fandt jeg ud af, at der var et, et, et sted i mig, som er rigtig nederen, men som også er sjovt. Fordi, øh, jeg har øh, hængt meget ud med Per og skrevet meget med ham og sådan nogle ting. Ikke? Og så siger han til mig øh, dagen før, så ringer han sådan for lige at snakke lidt om det der, ikke? at han er nomineret og sådan noget. Og så siger han sådan, øh, hvis nu jeg vinder, så har jeg faktisk tænkt mig at takke dig. Ja. Øh, og siden han sagde det, og indtil han så vandt, så kunne jeg jo ikke tænke på andet end, øh, hvornår siger han <laughs> tak yeah, yeah, til mig, så jeg var ligeglad med, om han vandt, jeg, ja. jeg gik mere op i, at han huskede at takke mig, mm. hvis han vandt, ikke? Ja, ja. og det var det, jeg var glad for, ja. øh, så, så da vi så sad i, øh, i salen der, så vinder han jo, og så takker han mig, ja. øh, men det der så sker, det er, at Zulu har klippet det ud, så Hva? ja i programmet, der øh, går Per op, så takker han først Tom Chris. Han ja. har sagt til mig, jeg vil takke dig, Tom Chris og Simon Tang. Okay, ja. <laughs> så øh, sidder jeg og siger, solo, jeg sidder klar på, at øh, Per han takker mig, så hele <laughs> verden kan skrive til mig. Hvad kæft mand, hvad har du gjort for Per? Ja. Så, øh, så siger han, så siger han øh, tak til Tom Chris, han tog mig altid med på jobs og sådan noget der. Og det var rigtig fedt. Øh, er, er Torben her? Og så var Torben der ikke. Mm. Øh, og så ved jeg jo, at det så er mig så mig nu. Men så kan jeg bare høre Per sige, så vil jeg gerne sige tak til Simon Tang. Uh, og så sidder jeg til Hva, hvad, fanden? Uh... <laughs> der var der flere han gerne tak, så vi jeg lige kunne huske. Ja. Men så er de klippet ud, fordi at det, jeg tror, det blev for langt, fordi Per, han, øh, han, gør også den fejl, at han er så nervøs, at han, øh, jeg tror det er derfor, fordi han siger, jeg vil gerne takke Kasper Porsdal, øh, giver mig hånd. <laughs> så øh, 1600 mennesker sidder på et tidspunkt og klapper af mig, ja. selvom Per lige har vundet til den prisen. Og det tog for lang tid, tror jeg, så det er de kottet ud. Og, og det kan jeg mærke, Øh, fylder for meget i forhold til hvad det burde gøre. Ja. Nej altså, nej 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 nej. Det de, de forstår jeg godt. Det er det du har glædet dig til. Ja, men er det ikke særligt? Altså jeg, jo. Jo, jo. <laughs> <laughs> jeg burde da være glad for at Per har vundet, men jeg gik mere op i at jeg blev nævnt. Altså ja. sådan, det, det fyldte ikke mest at han ville vinde. Altså det skal ikke en tanke det ja, var nej. mere. Hvis han vinder, så bliver jeg nævnt. Det synes jeg var særligt. Det, det synes jeg er fantastisk. Det er sådan, at jeg, jeg tror, alle folk <laughs> på en lille smule tænker på den her måde. Men det er sådan, at får at vide, tænker, uh, nu er jeg en del af det her. Ja. Nu vil jeg bare gerne høre. Ja. Jeg har jeg overvejet, men da jeg så stod, det har jeg så ikke gjort, fordi jeg tænkte, at jeg, jeg, jeg heller ikke have, at Per øh, tror, sådan, at jeg har hængt ud med ham, bare fordi jeg har ventet på, en dag vil han sige tak. Mm. <laughs> men det kunne være sjovt at have en video med, at... Du ved, at jeg så sidder foran TV og venter på, for at sige tak, tak, ja, og så ja, kommer det ikke. Ja. Og så havde jeg overvejet, da jeg lavede øh, det der solo-open mic, at ja, ja, ja. Per ind, for der var det live. Ja. Så jeg siger, prøv at høre, solo, det her kan I srygt klippe ud. Og Nej. så inviterer Per op, der skulle sige tak for prisen. Jeg vil gerne sige tak til Kasper Borgstel for, øh, for den massive hjælp. Men øh, så langt har jeg ikke taget den. <laughs> men <laughs> men der, det fyldte virkelig meget i dagene op til, givet ja. dem, han nævner mig. Ja. Og det er bare kommet frem til, at det egentlig er utroligt sjovt. For det første, jeg vil synes, at jeg, jeg, jeg jeg, jeg, Per vil lige skrue ned for hans heldighed. Fordi med det samme, han siger det til dig. Mm -hmm. han, han skal jo vente til, han går på scenen og takker dig. For sådan, han siger det før, så er sådan, ja. det er sådan en, hey, jeg vil gerne lige have uh, uh, det ro. Altså, jeg vil gerne have det der taknemmelighed for, hvor gavmild jeg er, inden jeg har vundet. Yeah. Han er ikke engang tage til noget, til at til, så han ikke gjorde det endnu. Nej, det er rigtigt. Og han kommer aldrig heller ikke til at gøre det. Så nu, nu, har du, nu er du blevet glad for, at han vil sige det, og nu har du glædet dig. Og så ja. tager det, fordi det sker nogle gange, når folk siger sådan noget lort til en, for så ja. glæder man sig, at du har fået det, og så bliver det taget fra en. Ja, ja. <laughs> så er det også Pers skyld, det her, synes jeg. Ja, sig. det synes jeg også. <laughs> så synes, du skal gå op på scenen og svine <laughs> ham til, og se, at han vil også gerne have takket mig, og Mau, og... <laughs> det nåede han slet ikke. Har alt det her blev klippet ud. Alt det her blev klippet er det ud. Det er ikke utroligt. Ja. Er 16 mennesker, der har hørt, at han har takket Paludan. Ja, præcis. <laughs> <laughs> det er fordi, du var blandt mellem Paludan og, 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 og hvad hedder det, Donald Trump. Ja. Derfor blev de, de, de de der der det du, du så, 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 Det var mellem de to derhen. Ja, det er fandme en katastrofe. Det er sjovt, det klipper. Det er også mærkeligt, at de klipper det, klip, det ud, jo. Fordi, det, hvorfor, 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 hvorfor klip? Det er fordi, det giver ikke nogen mening, at der sidder 1600 mennesker, der klapper mig. Men, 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 man kan det ikke klippe, at det siger, at, og okay, altså på påstald, og så kan de bare klippe den der, jo, uden at det, give min hånd. Jamen, kan vi, måske har de prøvet, og så var ikke kunne lade sig gøre. Men så, ja, jeg ved det ikke. Det gik i hvert fald direkte på Simon Tang. Det, det er, når no, det var, med, det var faktisk mellem Simon, ja Simon Tang og Tom Chris. Shit mand, jeg troede du er den sidste. Nej, nej, nej. Så, nej, nej, så, nej, nej ej, nej, nej, nej det, det, er var <laughs> det er grineren. Det er grineren. Det er det. det, det kan det, det er virkelig, det er virkelig ked af at høre. Det er derfor, når, når, når de siger Tom Chris, så tænker jeg, nah, så kommer det med. Ja. ja, ja, ja. <laughs> så jeg sidder bare og venter jo. Ja. har skrevet til min mor og alt muligt. Har du, har, du, har du overvejet, at, at Per har gået hen og sagt til den, hey, det der med Kasper så Det jeg har aldrig sagt til ham. Det, jeg gider ikke have det op. Han kan simpelthen ikke styre det, kan jeg se på ham. Han kan okay, ikke. Altså, jeg, gider, jeg gider ikke engang. Jeg synes, det er pinligt, at jeg ja. siger, at Kasper Borsen snart så lige sådan, klipper det der ud. Jamen, det er en hvordan tænde prisen, Per. Selvfølgelig gør vi det her. Ja. Ja. Jeg ved jeg ikke engang, hvad du snakker om. Jamen, det var også mærkeligt, øh, du sagde det. Nu Per, faktisk. Ja. <laughs> <laughs> men, øh, og, og det, øh, du ved, det at, at se sådan nogle ting med sig selv, det har det faktisk inspireret af dig. Det lyder mærkeligt at sige, men det er det faktisk. Nå, dejligt. <laughs> det er fordi, jeg har hørt så mange afsnit af det her, og, og du ved, så kommer det ind i hovedet på en, at ja. <laughs> man skal som komiker være bedre til at gøre grin med sig selv. Ja, men det det, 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 er jeg rigtig glad for. Ja. Det, og jeg kommer til at gøre mere af dig så, nu, ja. <laughs> nu vil jeg se det. Jamen, det har jeg ikke været særlig god til. Altså, jeg tror, jeg vil også have svært være med i sådan en roast. Ja. Øh, fordi der vil være nogle ting, hvor at jeg, som jeg ikke gider at have nævnt. Eller sådan, du ved, hvorfor, hvorfor tror du, du har svært ved at sådan øh, det ved jeg nogle ikke. ting? Ja, jeg tror, at der er noget i, at... Øh, altså fordi mit materiale gør jeg jo også grin med mig selv. Jeg, øh, det har jeg jo altid gjort med, at øh, jeg har været bange for mørke, eller jeg er dårlig til at tabe, eller sådan et eller andet. Ikke? Jeg har jo taget fat i de der ting. Mm. Men jeg tror, der er noget at gøre med, at når man stiller sig op på scenen, så er man også den første, der siger det. Altså, så der er ikke andre, der siger det, for jeg har selv lige sagt det. Så mm. gør det ikke lige så ondt. Ja. Og derfor tror jeg, at, at hvis der så kommer nogen alligevel og siger det ting, så er det sådan, nej okay. Det, ja. <laughs> det gider jeg ikke høre på. Og sådan, også sådan, måske sådan en ting, man ikke har sådan helt... Men, men er sådan lidt bekymret om, andre folk har lagt mærke til, men ikke nogen har sagt noget, og så siger det, åh, det, oh, for ja. goddammit. Ja, ja, ja. Jeg havde selv regnet med, at det ikke var en ting, at det var ja. min, min egen usikkerhed. Det er en ting, okay. ja. ja. sådan noget, ikke? For det ville jeg, fordi hvis jeg kunne mærke på dig, at øh, for eksempel du har usikkerhed omkring ting, selvom det ikke passer, mm -hmm. så ville jeg bruge det mod dig ja. på en roast. Ja, det ved jeg. Ja. <laughs> for det er jo det sjoveste, for det, det sjoveste vil være, at være noget, det ikke passer, men du tror det passer, og så er det bare sådan lige stik ja. <laughs> Kan du mig? Men du, du vil jo også være for, du vil jo gå helt amok til en roast. Altså, du. Ja, vil det? Du, men det? er, fordi jeg, vil have det kunne Jeg skal have aldrig sådan til Tender Roast. Nå, okay. Er det, ja, det, rigtigt? Ja, det vil jeg slet ikke kunne For jeg vil gå helt for meget. Og så, så, altså, for det første er jeg bange for, at jeg vil være for hård. Og så er jeg bange for, at folk vil være over for mig og vil være selv. Fortæl, har jeg fortalt dig, hvad der sker? Jeg, jeg, har ikke været med, men jeg, jeg, jeg sad i publikum til Rosen af Barbær. Ja, ja der var jeg også var det en. det ja. hvor, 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 det, jeg tænkte for det første, er, at, at, jeg, jeg synes, at jeg, jeg kunne jeg, jeg, tænkte... Jeg rent faktisk tænker det her ting, inden jeg satte mig ned jeg håber, jeg bliver nævnt på den andet tidspunkt. <laughs> <laughs> og så bliver så skuffet, at det ikke er nogen af jokesene, der bliver nævnt. Ja. Og det var jeg også bare, det handlede mere om mig, ja. <laughs> end nogen andre kunne ja. Men jeg sagde, jeg satte også, inden det startede, så bare, så jeg vendte op til Molle og sagde bare, det er så mærkeligt. Jeg, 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 jeg føler bare, som jeg bliver skuffet, hvis jeg bliver nævnt. <laughs> det er så idiotisk. Ja, det, er, det er rigtig så rigtig idiotisk. For jeg har ikke lyst til at blive roasted. Nej, nej. Jamen, det er jo også så dumt, fordi man sidder jo altså, inde i mørket i den der sal. Det handler slet ikke om en. <laughs> Please sit den mig. Det der, der er da halvandet nul omkring. Men det, det fede var dengang, det, det var Bærs Roast. Øh, der var to andre, der, der skulle have næsten været på scenen. Det var Ruben og Mark. Ja, men de blev nævnt begge to, ikke? Det blev heldigvis for. Ja, jeg sad ved siden af Mark nemlig. Ja. Det er sådan noget, vi, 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 vi har andre jobs, sagde sådan, så sad de begge til publikum. <laughs> <laughs> ja, men de, lige de to er heller ikke så øh, glade for sådan nogle ting, der tror jeg Men, men det, det, er, det er også det dumme jo, at sige, hey, jeg kan ikke lide det her. Jeg dukker op, ja. men jeg kommer ikke til <laughs> at få lov til at sige noget som helst. <laughs> yeah. Jeg er ikke, hvorfor de ikke kørt på ham med imod. Mere. Ja, de tager kun imod. Kun imod, ja. ja det er rigtigt. Det burde det faktisk have været en ting. I stedet for at gå efter Rosgaards ben, så skulle de have gået efter ham. <laughs> Mark og Ruben. Det var til meget sjovt. Jeg ved ikke, om Rosgaard synes, det er sjovt. Jeg tror... Jeg tror <laughs> Sidst, for det er nogle gange imellem, for jeg lidt dårlig samvittighed over, at jeg driller Rosgaard. Ja. Og snakker om ham første eller sådan en anden ting vi sad på La Fontaine, var åbnet igen. Ja. Så er han en stykke derhen. Æ, og, og snakkede om surprise, hvis det sådan noget. Og så, og så vendte han sig med mig, det sidste jeg vil se på min 30-års første dag, er din store, fede, krimme ansigt. <gryllet> og så begyndte han bare at grine, og smile rundt til de andre. Sådan, hvad? Du, du to, totalt uncalled for. <laughs> Stærkt. <laughs> og han var så lykkelig i sit hjerte. <laughs> <laughs> det er så, så er jeg også glad for, at jeg stadigvæk bliver ved med at drille dig. <laughs> ja, ja, ja. <laughs> ja dårlig, <laughs> det er du også god til til gengæld, ikke? Er han ikke med i næsten alle afsnit? <laughs> <laughs> Ja, det er fedt. Men jeg kan også godt finde ud af, at altså, men det var det, Roskors, det var det der, Varbergs Roast, hvad havde de sådan 10 minutter før roasten, mens, hvad havde det, Roskors var gået på toilettet, så dem, der skulle være en panel, der havde aftalt, det skal altid lave en eller anden joke omkring Roskors og hans ben. Ja, okay. Og så altså, de skulle ud, bare have den ind i sættet. Det skulle bare have en indsættet. Ah, så det starter bare ud med, at den første går på og siger noget med, noget med ligesom Rosgaards ben. Så er alle, også publikum forvirret, hvor fuck det sker, ja, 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 ja. Så går den næste ja, ja. og, og, så begynder man at snakke omkring, at vi skal lægge mærke til, når Rosgaard står op og går, og så bliver det bare en ting. Ja. ja, der hvor Rosgaard så skulle på. Ja. Og kæft, det var et godt øjeblik. <laughs> alle ventede bare på, hvad der skulle ske. Åh, oh, det var sjovt. Nej, <laughs> det er sjovt. Det var sådan helt fantastisk. Men jeg, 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 er da glad for, har, har du så... Øh, øh, jeg, jeg, det er en ting, jeg har lagt mærke til, fordi i starten, jeg, hvor jeg også begyndte at lave stand op, mm. så var jeg også lidt mere... Jeg kan huske, at jeg var sådan... Jeg, var lidt, jeg, har svært ved at være sådan drille for meget, for det nye mennesker, der er svært ved at drille, og mm. jeg kunne mærke det med den stemning. Mm. Jeg husker, jeg var på i Afghanistan-turen sammen med Sten og Torben, de er Jeg kunne ikke være med i drenge, jeg var sådan bange for at være drenge ja. Og nu har jeg lært at give igen rigtig meget. Jeg kan mærke, at Sten kan også bedre lide, uh, sådan, vi er blevet han driller mig altid mere svært, at vi gik igen, vi var bange for. Ja, og okay. så fandt jeg ud af, at han er så sjov, at han er lægesten. <laughs> <laughs> Nej, du kan godt nok Den du kan du godt finde det. på noget bedre end sten. Ja. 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 Så nu har jeg, nu har jeg drillet ham, og sidst, sidst på gangen, jeg ham Til sidste par gange, jeg har mødt ham, og jeg sagt bare, at jeg altså, peger på sådan en sten, så siger bare, du går ham der. Han er Han har reddet en helt dansk lejr fra en talibanangreb helt alene. Han skød 35 <laughs> talibaner med sin barnæver. Jeg ved ikke, om han skyder med barnever, <laughs> det kan han godt finde ud af. At det kan sten. <laughs> og han gør det bare, at alle folk sådan, åh, vi tør ikke, vi dør, vi giver op, og Sten gik op på bræd. Det er fordi, ved du hvad der skete? Nej, nej. Det er fordi, da Sten var med i en podcast, ja. så fortæller han historien omkring, at uh, da vi var nede og optræde, på et tidspunkt, så kommer lejren under angreb, og så uh, går det ud, og så skyder sådan en ud i forhold til, hvor tæt bandet handler. Der er ja. lige en time, før vi skal optræde. Ja. Så det er det, der sker. Og folk sendte, og hvad hedder, de sender sådan noget droner op For at få fat i det her talibaner og sådan noget. og Sten og troppen Torben var med til sådan at stå derhen. Og så hører den historie, og siger bare, æ, Sten, lejren var ikke under angreb. så jo, det var så, de sagde det var under angreb. Nej, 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 nej. Altså, hvis jeg har sagt til dig, så er det fordi, du tog fucking piss på dig det skal lys af. Og, og også fordi, når med drone, så har det bare sagt det her. For det er sådan, noget gør soldater, at vi tager pis på så mange folk, vi kan. Jeg ved, vi var ikke under... Jeg har været i Afghanistan. Hvis vi var det, var det, er ikke sådan, at man opfører sig, at man laver ikke en bagefter, og alle folk ikke stille og roligt. Jamen, de sagde, jamen, kunne godt finde på at skyde det her ting af, at skyde en drone af flere tusind kroner? Vi er fucking soldater. <laughs> vi misbruger alle vores penge til at der pis på jer. Jamen, jeg har fortalt den her historie sådan der, i 10 år. Åh, oh, det er griner. Så, og så bliver han sur, at jeg taget den historie fra ham. Så siden den gang, han har fortalt, hvor han, på teat, wow, han var med til, og så var det med til at, at skyde det her materie. Altså, var, <laughs> <bare fastitier>. <laughs> God, <laughs> det er for Det sjovt, det er sjovt. Og han, han bliver irriteret på mig. <laughs> Men, okay, så de tog bare pis på ham? Jeg, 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 det er så 100% pisbom. <laughs> det så 100%. For jeg tror bare, jeg tror nogle gange mellem som om natten, så skyder de for eksempel noget lys af, bare for at se, hvis man er bange for at Taliban kommer. Så skyder man, om natten skyder man lidt lys af. Det altså er helt normalt. Lys, så, vil, så man... Så Nå, ja, pludselig... man skyder sådan noget, hvad hedder det, øh, uh, uh, flæresagtigt noget. Sådan oh, noget okay. lys, der går op i luften, og så lyser det lyset op i en minuts oh. tid ad gang. Og man skyder tre, så lyser det bare ligesom, det er dagslys næsten i tre oh. minutter, så kan man se hele området. Okay. Og så man dronen op, så dronen kan se. Ja. Det giver mening at gøre det. Det ja, gør man næsten ja. hver aften. Men ja. så har de bare sådan nogle gange imellem, hvis man, er, man har civile med. Så ja. siger man til dem, åh, oh, det er vildt sådan noget. Prøv lige at slappe af og gå ned, så har de bare taget pis på den og de kan ikke se, hvad, om det er raketter, eller om det er de der lysting. De kan... de, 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 måske kunne de kunne godt se at det var lys, men det troede stadigvæk, det var stadig en lejr der det var en angreb, og Nå, så hjalp det. Men ja. hvis det var rigtig angreb, så havde alle andre folk bare oppe at køre ja. med at tage vestene på, og klar til at hjælpe ja. de andre. Sådan, jeg ved, hvordan det fungerer. Ja. Ja, ja, ja. Ej, for sjov. Ej, fedt. Og så er det bare for, at fortælle den her lortehistorie til ja. alle folk, nu har jeg har taget den fra ham. Han ja. ja, fortæller den sikkert stadigvæk. Ja, det gør han jo, det gør han sikkert nok. Men derfor, jeg, jeg, jeg hjælper ham i historien med at sige, hvordan han var med til at redde en hel lejr fra okay, 35 det talibaner. Ja, det er sgu meget sjovt. Og det er mange penge, der er blevet brugt på det. På jeg ved penge. ikke, om det er blevet brugt så meget. Men, men, men soldater kan, altså vi, altså, når man er ude, vi, jeg har fortalt en historie før, men vi kunne finde på, at for eksempel, da vi overtog Afghanistan, mm. så havde de soldater før også sagt, hvis du hører sådan noget uh, lyde, så er det uh, Taliban, der sniger sig om bagved for at, hvad hedder det, for at uh, og så er det dem, der er ud. Ja. Og det troede på i starten i måneds tid, inden det var hunde, dem før også havde bare sat pis på os, så Ej. vi skulle være nervøse om natten. Nej. <laughs> What? Så, ja, det her, det Så vi, og det gør man helt normalt, så dengang vi skulle uh, overgive holdet fra vores hold til det næste hold, <laughs> så var der på et tidspunkt, det var en kanal, der er sådan noget, måske tre meter ned, og du kan næsten ikke komme op fra kanalen mm. lige ned, og så der var vand, der løber igennem, ja. og så var der et rør på, måske 30 cm. Ja. På 10 meter med score på den anden side. Så begyndte vi at øve, for fordi vi var så balance blev så god, vi har været så langt ned. Så gik vi over det sted hver eneste dag. Ja. Og øvede os, hvordan vi gik over det her, og vores balance skulle være bedre. på ja. det den nye hold kom. Så sagde vi, at det er den eneste vej til at gå over den her kanal. <laughs> så vi håbede på, at de faldt ned. <laughs> imens vi var der, eller når de, vi ikke var der, de faldt ned i åen. Ja. Eller ned i kanalen. Bare for sjov skyld. <laughs> <laughs> det er... så, det er jo sindssygt, når det er, altså, det er fucking krig. <laughs> Præcis. Du forstår ikke, idioti Dem før også havde en, hvad hedder det, en ammunitionskasse, øh, ja. som lå sådan, måske 100 meter fra øh, den sidste lejr før Taliban. Så okay. front. Måske Taliban 200-300 meter væk. Okay. Så det lå en, øh, øh, hvad hedder det, en ammunitionskasse derude. Mm. Det er på grund af, at de ingen soldater, så havde de en ting, at man skulle tage alle sit tøj af nøgen, så løb og se, om man tør at tage den ammunitionskasse -tæ tættere på. Sådan Nej. tættere mod band og så løb tilbage igen. Så, så den, der har haft ammunitionskassen tættest på band er den sejeste. Så kan man selv vælge, om man tør at gøre, hvad den næste, der tager den, og så løber jeg endnu tættere på band helt nøgen. Det er jo derfor, øh, at vi har tabt den krig. <laughs> <laughs> så altså, det er sgu da derfor, jeg har ikke lavet noget som helst. <laughs> og vi lavede andre ting, men, men når man kender sig, har man en krig. <laughs> men man vinder sgu da ikke en kamp på det der. Nej, det er meget sjovt. Men, ja. Okay, men altså, når du siger, at de var 200-300 meter væk, ikke? Mm. Altså, hvad vil det så sige? At de boede der? Jamen, det var frontlinjen, så der er 200-300 meter, der er, hvad hedder det, lad os sige, no man's land. Altså, hvis du begynder at gå 300, hvis du gik 300 meter væk fra den lej der, derhen, ja. så kommer det at blive skudt på. Ja. Fra nogen, der er lidt længere væk, eller hvad? De, de ja, står ikke der. Jamen, det, nej, det, er også det, det er forskel, fordi det er, det er noget, af det, mig smakker, det er noget, der hedder, hvad hedder det, øh, huset af uh, compounds, ja. og så går vejene rundt omkring hjørnet. Så nogle gange ja. skal det bare gå rundt omkring hjørnet, og så, uh, så kan det godt finde på at skyde derhen. Så de kan okay. godt være 300 meter væk. Hvorfor? Og de kan ikke skyde det sted, hvor de så står? Altså, hvor I så står. Det er det, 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 man siger bare, at du er 300 meter væk, for ja. det er dem, der har kontrollen indenfor. Oh, så når de, de kommer den over den grænse, så er det os, der har kontrollen, så kan vi skyde dem. Ah. Og så har de, det er deres land, og de kan gå okay. så langt tæt på at være sikker på. Vi kan, vi kan godt gå til 300 meter væk, Ret sikkert uden at blive skudt på. Okay. Og på samme måde, så kunne de gå og rykke nogle 100 meter hen, uden at blive skudt på dem. Ja, okay. Og resten... Men ja. lad os sige, at du går 300 meter frem, og du bliver skudt på. Hvorfor rammer de ikke der? Altså, øh, hvordan kan det være, at, at der er så mange, der rammer ved siden af? Det øh, er... For det første er det faktisk ret gode til at ramme øh, normalt. Okay. Så de har også ramt os for sådan flere 100-500 meter, meters afstand. Okay. Det har de også gjort. Okay. Så de kan godt finde ud af at ramme. Du har aldrig blevet ram ja? Nej, jeg har aldrig nogen, som blevet ramt. Jeg har aldrig nogen, som blevet ramt. Du det. Nej, jeg har været udsendt så mange gange. alle folk har været ulykker og blevet ramt, og kommet til skade. Jeg er den bare den eneste. Og jeg har fået nul medalje for det. Alle de andre har fået medaljer for at være dårlige fucking soldater. Og jeg får fået nul medaljer for at være fucking god soldat. Ja, det er sjovt. Hvad er det for noget? Uh, du er dårlig. Her er en medalje. Ja, flot kæmpet. Du er dårlig, men flot kæmpet. Du var bare hvad fanden laver I? Jeg er den bedste. <laughs> men det er ret sindssygt, egentlig. Ja, men jeg tror, at, jeg, jeg tror at det handler om nervøsiteten på den anden side. Om, fordi jeg har prøvet, hvor de, de var måske 20-30 meter fra mig, hvor de ramte ved siden af. <laughs> okay. Hvor jeg troede, jeg skulle dø, og lægger ned og bliver ved, og jeg, jeg når nævner kravle Mig og min kammerat ligger lige foran, ja. hvor de rammer ved siden af. Og jeg ved ikke, okay. hvordan de kan lade sig gøre, Nej. men det gjorde de. Okay. Og så har jeg prøvet 600 meter afstand, hvor de er bare ramt. 500-600 meter, så er de okay. bare ramt præcis. Så. Okay, Som ligesom hvor, hvor gode de er, det var det første gang, de skyder. Altså. Ja, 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 ja. Men øh, du laver ikke så meget stand-up om det, vel? Altså om at være udsendt og sådan noget? Nej, nej. Jeg, har, jeg har tænkt at jeg lave... Jeg har, jeg har lavet det nogle gange på late night, hvor det har sådan, ja. fungeret. Det har det været sjovt at gå grine med, hvor meget vi er eller gør ja. På vagt og Det ved jeg var en ting for jeres tur, ikke? Oh, med jo. sten og torben. Jo, jo, ja. <laughs> Præcis, det var det. Ja, okay. ja. Og det var der også mens man var udsendt. Det er derfor, ja, ja, en stor del af, hvad udsendt ja. at kontrollere en rette mængde. Men det kunne ja. sindssygt <laughs> bruge det. Øh, men for, har det haft noget med at gøre med at... Øh, altså, for I din barndom... For det for mig har det gjort det. Jeg har blevet mobbet rigtig meget i folkeskolen. Okay. Så jeg har en lille svaghed for at at ja. er altså jeg, nogle ting, jeg, prøver at blive bedre til at kunne tåle at blive trillet med. Ja. Og åbne op for det. Og derfor jeg tror jeg, jeg er mere bange for rosten. Hmm. For jeg er bange for at komme til at falde ned og blive den samme med som jeg var hmm. i folkeskolen på et tidspunkt, hvor jeg ikke kunne tåle at blive trillet. Ja. Øh, det, jeg har aldrig blevet mobbet altså øh, virkelig nej. Ja. <laughs> du er god til fodbold. Du er god til fodbold. Det sværte bliver. Jamen bort. det er det. Altså jeg jeg tror at øh, øh, jeg var nok mere populær end jeg selv opfattede det. Altså fordi jeg har haft en usikkerhed, men den har ikke rigtig altså, jeg tror ikke jeg har haft øh, grund til at være det. Altså fordi jeg jeg var nemlig øh, god til fodbold og jeg kunne snakke med alle i min klasse, jeg var venner med alle, og sådan var sådan okay populær, men jeg havde ikke den samme, jeg havde ikke den fornemmelse, altså jeg kiggede på alle andre og sagde du og tænkte at de var bedre til alt muligt, Undtagen i fodbold der følte jeg var ret god, du var ret god i fodbold, men, øh, men det var i hvert fald den gang ikke, ja. men men, øh, men med andre ting følte jeg at at øh, du ved, han var mere populær hos pigerne eller han havde lidt bedre styr på hans tøjstil eller sådan. Sådan, mm. med den måde havde jeg sådan en fornemmelse af, at jeg ikke var lige så god som nogen andre. Men jeg tror det kommer af at altså, nu siger du barndom, ikke? Men jeg voksede op med med, med en mor der har været øh, indlagt mange gange altså på psykiatrisk afdeling og sådan noget, ikke? Så jeg tror at den usikkerhed jeg har haft er kommet af usikkerhed sådan hjemmefra, ikke? Mm. Men har aldrig manglet sådan noget med kærlighed eller Øh, opmærksomhed, eller sådan, ja, jeg har ikke haft nogen modgang på den måde. Så det er sådan nogle ting, der er sket i mit hoved. Altså jeg er sådan en tænker, du ved, jeg kan virkelig tænke i lang tid, og ja. køre ting op i mit hoved, ikke? Okay. Men det er også, altså det, det, er, det er en dårlig ting, men det er også derfor, at jeg kan lave stand-up, tror jeg. Fordi jeg har brugt så meget tid i mit eget hoved i forhold til andres. du du startede så ret, du er ret ung med at lave stand-up, jo. Jeg var 17. Ja. Ja. Jeg kan huske dig øh, fra det der klip øh, fra øh, <laughs> hvad hed den der joke battle Nå, øh, slam band. Øh, det, mundpryl mundpryl ja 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 og du været interviewet i sådan et publikum hvis man går på YouTube <laughs> så jeg kan spørge sig der om mundpryl så tror jeg måske det, det der øh, op. jeg var ude at se det to gange tror jeg men men øh, ja, jeg, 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 skulle også lige se hvad det var jeg var ja. ikke og jeg sagde også nej til at være på scenen og sådan nogle ting jeg var heldigvis klog nok til at sige at jeg skal ikke optræde men jeg var lige ude at se hvad det var med ja. nogle venner fordi, yeah. fordi du, jeg, jeg husker, at dengang jeg startede, så var du sammen, jeg tror, vi startede nok samtidig, sådan cirka, gå ud fra. Jeg startede sådan december 2009, så yeah, det, du, kan det også. 2010. Altså, yeah, ja, yeah. Og fordi vi var i sam, vi var til uh, open mic, ikke open mic, øh, Danish, Danish Open? Danish open hed det. En, en anden yeah. øh, konkurrence, hvor vi var indledende runde sammen, eller ja. du gik også videre, gjorde du ikke det? Gik du videre til finalen? Øh, jeg blev nummer tre på et tidspunkt. Ja, yeah. Ja. Jeg tror, det er det samme. Var år. du med der? Ja, ja, ja. det kan jeg huske. Ja, okay. det kan jeg kan huske, Mark vandt. Nå, men så var det, uh, så var det uh, jeg var der ved året, hvor Jakob Svendsen vandt. Nå, men jeg var jo nok også med, jeg tror jeg var med det også. Jeg tror, jeg havde med to gange. Ja. Men der var jeg hvis lige startet, det var du så også. Ja, det var lige startet. Ja, der røg jeg nok ud. Var det i... Uh det var 10. Ja, det passer meget godt. jeg, kan, kan tydeligt huske dig, fordi det, du, uh, jeg, jeg, jeg lægger mærke til, du, du er en, man kan se, så du er en tænker jo, for du er en, der stiger en lille smule og kigger, <laughs> og så havde du uh, sådan en, uh, hvad hedder, Ulla terkensen uh, agtig øh, uh, <laughs> tørklæde altid rundt omkring dig. Man kan aldrig, man kan aldrig se det sætte din hals, som om du været sugemærker hele tiden. Ja, det, jeg det kan bare tydeligt huske, at du så bare kiggede og sådan sådan, det er meget ret sejt for en 17-årig at tørre at gøre det her, når det, du, yeah. starter så kort tid. Ja, men øh, det, altså, jeg tror, øh, jeg har en anden side i mig, end, end jeg var dengang. Altså, fordi jeg har jo aldrig været sådan en i skolen, der fyldte meget. Jeg har aldrig øh, afbrudt læreren. Jeg er meget ordentlig. Altså, jeg vil gerne være god i skolen. Ja. Men jeg kunne samtidig se, hvad der var sjovt. Men jeg viskede det bare til ham med siden af mig. Ja. Så jeg så det, jeg så det godt. Ja. Jeg, jeg gjorde det bare ikke. Ja. Fordi jeg, jeg vil ikke smides ud. Fordi det, det vil ramme mig. Okay. Du ved. Jeg vil gerne vise... Jeg tror min usikkerhed er det der med, at jeg vil gerne vise dig og styr på alting. Fordi jeg kunne mærke, at der var nogle ting hjemmefra, hvor der ikke var styr på det. Ja. Så hvis jeg var god i skolen og kunne have styr på mine ting, så, så var det ligesom et cover for, at der var nogle andre ting, jeg delede med derhjemme. Ikke? Hvad, hvad skylder du så nu? Hvor <laughs> <laughs> skal du spørge ordentligt lige nu? Er, det, hvad, altså, er, er, der noget? Altså... nu er jeg bare et godt menneske. Simpelthen. Det er bare et godt menneske? Ja. <laughs> Nej, men øh, jeg, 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 føler, jeg, jeg skjuler ikke noget. Jeg føler egentlig, at jeg er sådan meget sted i mit liv. Skal vi kigge ud Er ja, det kommet <laughs> nu? er det færdig nu, eller hvad? Kan vi snart komme ud? Har kæft, der står billeder, eller hvad det er? har set. <laughs> yes, men... Øh. Men, øh, har, har, du, men det, det, kan godt være, at det er sådan noget sådan usikkerhed, du var, du var, opmærksom på, eller... Mm. Nej, jeg tror nej, fordi jeg, jeg føler egentlig, at jeg er okay god til at gøre grin med nogle af de der ting, som jeg føler, jeg er dårlig til. Mm. Øh, altså, jeg har jo snakket rigtig meget om det der med ikke at være en hård fyr, og ikke at være en bad boy og sådan noget. Det bruger jeg jo på scenen rigtig meget. Mm. Øh, men, men, men også sådan mangler i forhold til, at ja, det er jo meget klassisk stand-up, at bare pege på de ting, man er dårlig til. Ikke? Der er noget, altså der, hvor der er smerte, er det jo sjovt. Mm. Ja. Øh, så, så, øh, men, men det er også det, der er ret fedt ved at, at, lave det, vi gør, at jeg, vi får sat mange ord på, de ting vi gør. Og det er der jeg rigtig godt kan lide at bruge, altså det her med at være en tænker til. Mm. Fordi at at når folk øh, hører en joke vi laver eller sådan noget, så har de måske de kan genkende det, eller også helt tænkt over det en gang og så er det stoppet der, hvor vi så har brugt fire måneder <laughs> ja. på at tænke over et eller noget helt ligegyldigt. Ja. Men det der bare det det der gør at man kan se ting udefra, og det synes jeg er ret fedt. Har, har, du en joke på den måde, der hvor du tænker sådan, jeg, brugt, jeg, kunne jeg kan se det sjove i det, men det er svært at finde ud af, hvordan jeg giver det videre til publikum, og folk, for folk til at grine af det? Mm. Altså... Øh, eller måske så har man aldrig nogensinde fungeret, men du vil gerne have det fungeret. Jeg har, jeg har en ting, som, som, jeg kan, som skal fungere på et tidspunkt. Mm. Den, er, den, minder meget om nogle andre ting, jeg har lavet. For eksempel den der vindru joke jeg lavede til Galan. Ikke? Mm. Altså en observation, som jo er ret kedelig. Altså hvorfor, at man stadig kan få vinduer uden, eller med sten, når man har lavet nogen uden. Mm. Det er jo ikke en særlig sjov <laughs> præmis, mm. men det, det lykkes mig at få det til at blive sjovt. Og det samme med øh, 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 vandmeloner, eller måden jeg går over et øh, fodgængerfelt på, altså der bliver meget opmærksom på, hvordan jeg går. Ja. Øh, når, når, folk holder for... Øh, skal du tage telefonen? Eller? Nej, nej, jeg skal ikke jeg skal bare sige, de, fucking... Nu sætter den bare sådan her. Det er fordi, jeg har glemt at sætte den på forstyr, ikke? Sådan ja, okay. <laughs> så jeg skal lige tage den på. holding hold din kæft. Jeg, du kan bare snakke videre. Hey. <laughs> og du sagde. <laughs> øhm, men, men det er jeg gerne... Det men, er, hvordan går det over fodgængerfeltet? Øhm, det er fordi, når, folk, når biler holder for rødt, ja. så begynder jeg at tænke over meget, at de, det eneste, de laver nu, det er at sidde og kigge på, hvad der sker i trafikken. Og så kommer jeg gående. Ja. Og det synes jeg er en ubehagelig fornemmelse at du Og så bliver jeg meget bevidst om, hvordan jeg går lige pludselig. Og det har jeg aldrig tænkt over. Jeg tænker aldrig over, hvordan jeg går. Men så snart der sidder tre biler og kigger på no, mig, der det, går over... Og observerer dig, der ja, går ja, ja, lige pludselig. Ja, ja, Så ja, ja. tænker jeg over, hvordan jeg går. Og ja. så begynder man at gå fucked. Ja, ja, ja. ja. ja det er det sjovt? <laughs> men, men en ting, som jeg rigtig gerne vil have til at fungere, det er, at jeg under corona gik mange ture, og så gik tit rundt om sådan en mose, der er tæt på mig. Og det gode ved min hjerne er, at der skal ikke så meget til at underholde mig selv. Altså, der, der skal virkelig bare en lille ting til, så kan jeg hygge mig i lang tid. Små hjerner, små fornøjelser. Præcis. Ja. <laughs> Lige præcis. Lige præcis. Og jeg har haft æ, rigtig stor glæde af at kigge på æ, fiskehejeren. Ja. Æ, som fugl, ikke? Ja. Altså. <laughs> ja. Fordi, når man som, ser æ, andre fugle, de hygger sig jo sammen. Altså, der er svaner, og der er gæs, og der er blisøns, og der er ender, og de bliver fodret med brød, og de hygger sig. Og der er god stemning, ikke? De rapper det ud af. De står sammen med menneskerne. <laughs> ja, skal vi bare beskytte skal det. er opbygget, det er godt, det Men så over, altså sådan 50 meter væk, ikke? Ja. Du ved, lige uh, 250 meter før Taliban, der står altid en fiskehajer. du ved, helt ensom. Jeg har ikke noget brød. Helt stille, bare stå ja. og stige ned i noget 10 cm højt vand, og tænker, det er perfekt. Ja. Det, det er sådan her, jeg skal have mad. Ja. Jeg skal ikke være en del af jeres fucking fest derovre. Nej. Æ, jeg har ikke behov for det der menneske, der kaster brød. Jeg jeg skal ikke nok, ikke det ja. det ja. er den nemme løsning. Ja. Jeg ved, der kommer en fisk på et tidspunkt. Ja. Hvis jeg står og kigger længe nok her, ja. så kommer der en fisk, og så skal jeg bare lige være på nok til at tage den. Ja. Og den, den tanke kan jeg godt lide, at der er noget sjovt over fiskehejren. Ja. Men jeg har, ikke fået det, jeg har ikke helt knækket den endnu. Nej, altså på hvad det, hvad det præcist er, der er det sjovt. Men det sjove, det sjove er også, den her, den er også en, hvad hedder det, en, en, for mig jeg troede jeg, det var sådan en Mr. Forer for som en, en rigtig god joke, eller en god, en god film, eller noget, der, der er ekstraordinært godt, fordi du kan være dem, der tager det nemme. Ja. Men det er ikke nogen, der er imponeret over en anden, der spiser et stykke brød. Nej. Men, men når den står hejer står og kigger flere timer dernede. Ja. Det sker ikke en skid. står på den, man gider ikke kigge på den længere. Nej. Men når den endelig fucking fanger en fisk, så er det fucking imponerende. Det har ja. havde <laughs> håbet på at have det på film. Og, og så kan det endelig noget. Ja. Og nogle gange er det derfor, at, at fiskehajen er vildere, og, og, mange ting er vildere ja. nogle gange, og man tænker, at det er fucking kedeligt, men det er det, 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 egentlig kan noget. Ja, ja. Det, det, det er det, specielt specielle ved det. Det er tålmodighed. Men det, jeg så har fundet ud af om fiskehajen, ikke? når man googler, hvordan får fiskehajen typisk mad, hvad ja. lever den af, ja. så står der som noget af det første på Wikipedia, at den øh, ofte får sin fangst fra sådan nogle øh, fiskedamme i folks haver. <laughs> nice. <laughs> så, Smart. Så når han har stået der i otte timer ja. og er ved at tabe ansigt, ikke? Ja. de andre øh, fugle begynder at sige, skal du ikke snart have noget mad? Og sådan ja. noget. Så flyver den lige en lille tur og siger, jeg jagter lige herover. Kommer ja. tilbage med tre øh, karper. Ja. Altså, jeg sagde det jo. Jeg sagde det, <laughs> men det er også bare lidt ja, sjovt. Det, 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 er sjovt, at det egentlig lader som om det gør en eller anden ting, men det står bare og finder på en eller anden stjæl i en villa. Ja. Det, det, synes synes bare, det er vildt, at det er noget af det første, der kommer op, fordi hvordan har den altså, overlevet før? Ja. Æ, at, når, det, når, den eneste, den kan, det er ligesom at enten at flyve i have og spise det, som pingvinerne får, <laughs> <ja>. <laughs> eller at tage ind i Carstens have. Ja. Ja. Det, men det, det, skal jeg lige lykkes med at prøve at få til at, sådan virke på en scene. Ja. Men jeg prøvede, kun prøvet det en prøve gang, og det var den allerførste mic, efter vi åbnede igen, og der var jeg slet ikke klar til at prøve noget nyt. <laughs> Så jeg har lige givet den lidt ro. Men, men det, jeg, tror, jeg tror måske, altså når jeg tænker på, fordi det er meget af dit måske, det er også bare, det, jeg, jeg kan godt lide, når små ting bliver gjort stort, og store ja. ting bliver småt. Ja. Det her det er kategorien af små ting, der bliver gjort stort, på samme måde som vandmelonen og vindruen og sådan ja. noget. Det er Ja. Sådan, man går, så men, det, er sådan men, det, det er næsten bare sjovt at se, hvorfor du, du, tænker så meget over det, er det næsten det sjove. Ja. Altså, er det næsten, at det... Ja. Jamen det, skal pakkes, det hele skal jo pakkes ind i, at det er sådan, mit hoved fungerer. At ja. der skal ikke så meget til, for at jeg egentlig kan have det ret fint. Ja. Fordi det er, sådan, det er også det, jeg synes, er det sjoveste. Altså, og det er også derfor, jeg ikke øh, øh, snakker om... Altså, jeg, jeg er meget kredsen om... Og jeg har også været for kredsen, har jeg fundet ud af i forhold til at lave en fornem decoy joke. Altså, ja. du ved, så hvordan mener du? Ja, du ved, så var det min mor-agtigt, ikke? Mm. Øhm, Hej, oh, det, god, <laughs> det en god, god måde at afslutte det på. Jeg synes <laughs> faktisk, ja, det er en gang. Ja, nogen, Det behøver ikke lige være den, men du ved, klassisk setup punchline, du ved den, som når man ser nogle af de der gamle drenge lave uh, firma-jobs. Firma jobs, Fordi mm. at, at jeg er jo ligesom opvokset på klubberne, hvor at man jo, jo ser klubmateriale, altså for folk, der kommer ind og ser stand-up. Mm. Og, og, der kan man ikke lave lige så nemt materiale, som man kan, når man så kommer ud og laver et firmajob. Mm. Øhm, og altså, jeg var ret dårlig til at tage alle jokes med, for jeg tænkte, Ej, den har, den har folk set, eller det vil de andre komikere synes var for nemt. Yeah. Men der er ikke nogen, der synes, det var nemt, fordi alle laver det. Og publikum, når du kommer til, til et eller andet sted i et firma, de har ikke set noget komme. <laughs> ja, <laughs> altså, de bliver ja, helt overrasket ja. over, okay, var det din mor? Ja. Sindssygt. <laughs> sådan noget, ikke? Ja, ja. Så det skal jeg også bedre til bare, også være lidt mere sådan, tage de nemmere og brede ting. Men jeg kan godt lide det svære i at tage noget helt lille bitte, og prøve ja. at se om jeg gør det sjovt. Det, det, det er faktisk godt set for det, uanset hvordan. Det, det, jeg har også en mærkelig ting over det, at jeg behøver ikke synes, alle stand er, er lige gode. Men i sidste ende handler det om, hvor meget du får publikum til at grine. Og det er det eneste, jeg, jeg en, altså Hvis du laver et godt show, og folk griner, så får du respekten. Yeah. Respekt her, handler om noget andet, end hvad jeg synes det er sjovt. Yeah. Yeah. Og det burde være ligegyldigt mm. i sidste ende. Du skal lave det, du selv synes, at du at det publikum, yeah. der er betalt for at se dig. Yeah. Hvis du er ude og lave et firma-job, og du vil gerne gøre det på den måde, så skal du bare gøre det. Det er bedre, end du står. Og oh ja, filosofisk. Ja, så altså, ja, ja. griner det ikke. Så det, folk, det, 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 det vigtigste er ikke vigtigste grine. Ja, det, det sidste andet det, det, det er, det er grinet. Fordi og hvis det du laver en, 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 en flot joke, som ingen griner af, så er det jo ikke en flot joke. Altså. Så er det bare mærkeligt noget, du har sagt. Ja, ja. så fungerer det ikke. Men det, jeg tror også, jeg har lært det der, at kigge på sociale medier og se, hvor der fungerer der. Fordi der er det også, der er det ikke det, man tænker, okay, det var jo fuldstændig genialt fundet på. Fordi folk øh, går ikke op i det. Nej. <laughs> det skal man være lidt bedre til, og jeg skal i hvert fald være bedre til at sådan, okay, folk har ikke set lige så meget, som vi har. Ja. Og, og det er det andre folk, du ja, man skal tænke på. Det er også det, men mærkelige tanke, at tænke på, hvad man skal imponere på. Man tænker så meget over andre, altså hvis man kan lide den anden komikers materiale, eller sådan noget, så tænker nej, jeg vil gerne gøre det. Men jeg tror person. også, det er, fordi... Men de bliver ikke imponeret over, at du ikke får noget <laughs> <laughs> men jeg tror, det er fordi, vi også måske har farvet af dengang, man havde trappegrin. Kan du huske det? Hvad er det? At, Nå, at man står ja, på Trump, huset, ja, ja, ja. og du kunne høre Morten og Maj ude ved siden af, ikke? Ja, ja. Altså, og så, jeg har prøvet nogle gange, hvor jeg fik det grin ud fra komikerne, der mm. sad fem-seks fem, stykker derude, og så ikke nogen i, i salen. Men det kan jeg jo ikke leve af, at de andre synes, jeg er ja. sjov. Jeg skal jo ja. have publikums. Ja. Men, men så der var, en, der var en ting, da jeg startede med, at man vil gerne lige have noget til, til komikerne også, ikke? Ja. Man ville gerne lige imponere MC på sådan en late night der, ikke? Ja. Øh, men publikum skal ikke have det, de forstår det så ikke. <laughs> det er ligesom, for det er dengang, barn var på comedy-sue, bare altså, ja. stak ind i salen, så ja. kunne man godt lige at få smidt en til bartenderne, den der stod om, sådan i men ja. også, hvis jeg bartender det, hold kæft mand, ja. det, det er sygt at sidde derhen, og høre det samme materiale, det er, ja. sjæld, det er svært at få den til at grine, ja. på samme måde som jeg har den med Christina, når man ja. skal jeg skal få ind til at grine, skal jeg sige noget ekstremt voldsomt, <laughs> eller forkert, Jeg skal blive fu ja. fuldstændig overrasket, og det Ja, det må være rigtig tænne. Men, men det, kan man, ikke gøre på scenen. Ja, det, jeg det synes jeg faktisk er rart, at barnet er væk fra komedien Så kan man bare fokusere på publikum. Der er ikke noget todelt i, at der er også lige nogle komikere og nogle bar øh, bartender deroppe. Ja. Nu er det bare kun publikum. Det er rigtigt, ja. Det er også blevet fedt, det der sal derhen, hvor den der, øh, at, at det, er, jeg, jeg for lige, at barnet er gået væk, for den har mistet en anden ting, men jeg, kan også rigtig godt lide det, at det er for sig ja. selv, og det, den sætter også gang i, for det, hvis man ikke har været på Comedy Zoo, så skal man gøre det uanset, bare tage forbi derhen. Ja. Og caféen, og udendørsområdet, og ja. baren, det er faktisk et ret hyggeligt sted. Ja, der sidder også mange komikere. Der sidder ja. rigtig mange komikere. Det er sidder der kom forbi klokken, nej øh, lad, lad være med at gøre det, lad, lad være med at komme <laughs> forbi om aftenen. Nej, <laughs> det skal du ikke. Lad være med at gøre det, det er, ja. <laughs> men der sidder ofte folk og hygger sig, og, ja. og øh, har det rart, men jeg, jeg, jeg tror ikke, jeg har haft det i rigtig lang tid, ikke haft et sted, hvor sådan, siden da vi sidder Pop and Roll sammen med Mads på Nørrebro, ja. hvor jeg hygger mig bare sådan, jeg, jeg, kan godt komme bare forbi, og så, bare, så sidder der, der er altid nogen, at har snakket med. Der kommer en ny, at øh, det, det hedder fået et nyt navn, det der sted, ikke? Jo, et Pop and Roll, jo, tror det hedder noget andet der. Den, det er jeg jeg, tror, tror kommer. der kommer en ny åben mic. Nå, er det rigtigt? Jeg synes, jeg har hørt noget om. Vildt. Jeg er ikke helt sikker, men jeg, jeg hørte nogen snakke om det sidste uge, at der var lige ved at blive aftalt øh, noget honorar. Nå, er det det der, man, får nogle penge for ved være hverdag, eller hvad? Ja, det tror jeg. Åh, oh, nice. Ja. For det er et rigtig dårligt lokal. Sådan, så ja, det man sagde Mads også <laughs> godt. for jeg tror, han har lavet stand-up også dagen. Ja, ja. ja. Men... <laughs> jeg kan godt huske, I tog til musikquiz, var ikke det, I tog til? Nej, det var en rigtig quiz. Det var rigtig, rigtig quiz, på, vi vandt. Har du nogen, som er med til quizzen på Power Row? Nej. Nej, nej, nej. Onsdag klokken. Jeg har sikkert inviteret <laughs> Ja, det har du. Ja. ja. jeg er ret sikker på, at jeg har inviteret Det, det for, tror jeg. Ja. Men jeg du gad bare ikke at du sagde, at du svarede aldrig nogen ting, er ret sikker på. <laughs> du må jo kigge på fiskehajer. <laughs> jeg kan ikke, at jeg står og på jokes <laughs> på <laughs> <guldmaterial>. <laughs> Jeg har faktisk øh, altså været ret dårlig til at komme til de ting, du har inviteret mig til. Også til det der øh, spikeball, som jeg rigtig gerne vil. Åh oh, for fuck, du har da ikke været med spikeball. Nej, men det, altså, jeg, jeg vil jo jeg gerne. Men det har bare ikke passet, så har I spillet om formiddagen, der kan jeg ikke ikke under corona. vi, nu, nu, bliver, nu bliver jeg, jeg sur af det her. Nu bliver jeg fucking sur på sidste <laughs> sommer. Der havde du ikke noget en skid at lave, sagde du. Nej, jeg arbejdede på en specialskole. Okay, okay. Ja, ja, fint nok. Men vi har også gjort om weekenderne og sådan noget. Det, det er fint nok. Jeg tror, du var for god til det. Jeg tror, du er en person, ja, der er ret god til det. Jeg synes, sport. jeg skulle have lidt tid til at lære det. Så, <laughs> Så, kan jeg være med, når I har nået ja, et, tak. vist niveau. Ej, men spiller I stadigvæk? Det er lang tid siden, at vi har spillet, men det gør. Ja. Det var meningen, vi skulle gøre det sidste uge. Men det, det kommer til at være ligesom med vores uh, fodboldgruppe, uh, så er det dør ud. Fordi vi havde jo også en fodboldgruppe, og, mm. og så prøvede vi i 17 gange, tror jeg, at prøve at samle folk, og det kunne ikke lade sig gøre. Vi havde én gang, hvor vi var måske 16, og det var mega fedt. Det var så fedt. Ja. Og det kom tre til skade, kan <laughs> jeg huske. Ja, der var, det var fordi, vi spillede på en fucking dårlig bane, ja. og folk har ikke nogen øh, fysik, Nej. <laughs> og folk kan ikke finde noget at spille. Nej, det var kun dig og Trana, der kunne finde ud af spillet. Og Trana... Ham slår man så også på. Ja, og han, han er så... Han er så, har sagt til podcast, han er så meget top, på ja. Du tager ham ud af spillet ved at tage, altså, være lidt irritere ham en lille smule. Jamen, det var vores taktik. Ja. Jeg kan huske, at vi spillede mod ham. Det er jo bare at irritere ham. Så bliver han dårligere, fordi han bliver så sur. Vi var bagud med to eller tre mål, og så ja. vandt vi jo til sidst. På hvor grund af, at vi, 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 vi snakker lige sammen. Vi ville bare gå efter Trane. Ja. Men kan vi ikke... Okay, nu har jeg en idé ikke, til podcasten her. Okay, god det. Hvor lang tid har vi tilbage? Alt, den tid du har det er godt. Som er nu. Tak for... Kunne vi ikke få arrangeret en Masoud Vahidi fodboldkamp podcast? Ja. Hvad betyder det? Det vil sige, at vi samler alle dem, der vil spille, så arrangerer vi en fodboldkamp, og så laver vi et podcast i mellemtiden med dem, der ligesom er udskifter. Oh, det kunne være smart. Kunne det ikke være sjovt? Ja... Nu tager jeg det lidt længere. Ja. Jeg tager det lidt længere, fordi ja. jeg har et lille smule tænkt på, sammen med andre snakket omkring. Jeg ved godt, det er svært at samle komikere til at lave noget som helst. Ja. Men lave en comedy Superman født ikke kun med komikere, men også bartender. Ja. Og folk der er rundt omkring komediesue, som på samme mm. måde, som I har det der mad og kaffe noget, har du spillet for fået mad og kaffe ja. noget, så man sådan noget. Ja. På samme måde, på ja. det bliver sponsoreret suen, ja. og så har man hold på den måde, og så behøver det ikke altid at være kom. Altså det, så er vi, har vi. 50 mand er ja, vælge ud fra hver eneste gang. Det tror jeg godt. Der skal være mange. <laughs> Præcis. For det er ikke altid, så kunne man det ikke give, at det kun det her ting, og så kunne man lave en, fordi det, det er svært at få folk til at lave noget som helst, ja, i den det. her branche. Ja. <laughs> det er en god idé. For jeg har fundet at det koster omkring 15.000, hvis jeg snakker snakke med søt omkring det her ting, det koster ja. omkring 15.000, så kan man få det hele, sådan både for uniformerne, og det hele. 15.000 for hvad? For trøjerne, og man skal også lige have nogle trøjer. No. Og, ting, og så øh, indlemmelse og sådan noget og så koster det måske et par tusind kroner om året. Jeg har en for god speciering. kontakt til trøjebranchen Er det rigtigt? Ja. Noget? Hvor er det hen, er det sådan? Igennem øh, uh, Intersport. Åh, oh, nice. Jamen, se, præcis, <laughs> nu, tror, nu, vi nu er vi i gang kan, med at lave noget det. Jeg tror, vi hen. kan få det billigere. Ja. Så, så, så er vi i gang med, ja. så sker der lige pludselig noget. Det er en skridig, Så kan vi sige, du, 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 hvis, hvis vi skal det her ting, så skal du være med ofte. Ja, for at med ja. Det. jeg vil gerne spille. Men vi har jo, altså på det mad og kaffe, der spiller sig ikke mere. Men der var vi jo mig og Victor Lander og Clint på holdet. Og vi har også haft Mogensen med engang. gang. han er god. Ja, han er god. Men han havde sidst jeg spillede med ham, der havde han glemt sine briller. Så han kunne ikke rigtig se noget. Men han var god i rygskræftet. Hvordan glemmer man sine briller? Jeg ved det heller ikke. Det var meget mærkeligt. Hvad har han gjort resten Det er sådan, at han glemmer sine briller. Hvad mener du? Du... Din øjne kan se, at du mangler ja, den, når du går ud. Jeg ved, ikke, hvordan, jeg ved ikke, hvordan det sker. Det var meget mærkeligt, det hele. Hvis okay. du ikke kan finde dine hænder, så ved du, du mangler dine briller. Hvad det mener du? Hvis så skal du, du kan tænke på, jeg mangler noget. Jeg mangler et ting. Jeg, jeg kan ikke se noget som helst. Nej, kan så ikke se bolden i hvert fald. Sådan rigtigt. Det er som om jeg går ind og siger, at jeg har glemt tænd for lyset. Hvad mener du? Det er fucking mørkt mørk Det er det første, du kan mærke til. Men jeg forstod, at alle var der i chok. Øh, men han var, han var god til UNICEF Cup Kan jeg huske da Jeg spillede med ham der Det var dengang vi var i finalen jo Ja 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 Der var han fandme god Shit, Ej. Men det er en god idé ja. det skal, Fordi så kan vi nemlig også Stille op med det hold Til UNICEF Cup Ja. Med et hold, der er i bedre form, end det har nogensinde har været. <laughs> det bliver ikke så svært. Nej, <laughs> det gør det, det, gør det Var det med til, at UNICEF Cup går sådan en, hvor man samler flere forskellige hold, sådan komikere og ja. musikere og gamle landsholdsspillere ja. og tv-værter som gamle landsholdsspillere. <laughs> ja. det, det, er meget snydt det hele. <laughs> Mod hinanden, og vi var én gang har været i finalen, og så har sidste par gange, sidste gang, kan, jeg, var du med sidste gang? For det var sådan 26-0, eller sådan noget, der, der, hvor vi skød 0 mål, og det 26 ja, mål. Ja, men mål, altså. de to sidste gange har jeg skulle gå øh, efter de første tre kampe, tror jeg. Mm. Ja, ja, to måske to kampe. Det har været lidt ærgerligt år. Men øh, vi, har, vi var også revet dårlige. Altså, der var det der år, hvor vi var pisko. Jeg ved ikke, hvorfor. Det var det men, første år, jeg var med, bare det ved. <laughs> var det det? <laughs> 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 der var vi fandme gode. Jeg fandme gode. Vandt, altså, vandt over alle mulige gode folk, og så tabte vi så i finalen 6-0, ikke? Okay, nu, nu, folk ved ikke, hvor, hvor vigtigt det var det her. Men vi Nej. var i indledende runde, hvor vi så gode. Og det var, det, vi kom i finalen med musikerdanser, som vi ja. spillede uafgjort med ja. uh, i anden runde. Ja. Og det var så tæt på, mm. at de faktisk ikke gik videre for indledende runde. Ja. Jeg kan ikke huske, om det var faktisk vores skyld, at vi vandt i en kamp, at det gik videre. Det var sådan, mm. vi kunne godt have smidt dem ud. Vi var helt klart bedst i indledende. Og der var, Nej, der var, var. ingen, der havde set det komme. Nej. Nej. Og så kom vi finalen, og jeg tror, at efter et minut, var jeg bare ude 2-0. Ja. For de havde form, og vi havde drukket efter en runde. Ja, men der var jeg, havde, været jeg nogen... havde drukket to tre øl. <laughs> <laughs> ja, der var ikke nogen, der kunne løbe til sidst. Det var, helt, det var helt sindssygt. Men der var vi gode. Men så, øh, ja, så begyndte Melvin at komme med, og så gik det ned ad bakke. Ja. Det er jo faktisk den eneste ting, han har fucket op. Det, er det Ja, det må man <laughs> godt sige. Nej, det. <laughs> det ved jeg ikke, om han var med. Den, var han ikke også med i finalen, måske? Nej, det var han ikke med. Han var med året efter, hvor det regnede rigtig meget, og ja. jeg husker, ja, var og, og han, var, han var det eneste, der var rigtig god, altså, ja. men vi tabte også rigtig meget. Ja. Jeg synes, det er sjovere, når man laver det der uh, fodboldkomikerhold, at nogle gange mellem første gang, vi var med, så havde vi hygget os rigtig meget. Ja. Anden gang troede vi, at vi havde en chance, og så begyndte folk, åh, nu skal vi tage os sammen. Nu skal ja. vi komme tryksen. For det første, er det ligegyldigt, det her ting. <laughs> ja. Og at set, de har sådan... Altså, det, vi, vi, lad os bare hygge os. Når vi er bagud, ja. så lad os fjolle og bare, bare sparke for midterlinjen ja. eller en eller anden ting. Vi, vi har en nul-taktik. Det er første gang, vi spiller fodbold, siden ja. siden sidste gang, vi spiller ja. fodbold. Ja. Ja. Men det er faktisk en ting, som jeg ikke kan. Jeg kan ikke hygge mig og tabe stort. Mm. Altså, jeg, Der er jeg ikke nok komiker til. Og det er der, jeg øh, øh, er så meget fascineret af Nikolaj Stockholm, at han simpelthen bare kan være sjov før alt andet. At har mm. være helt ligeglad med, at han ikke kan noget. Altså, sportagtigt. Det er derfor, han var så god i det der tredje halvleg eller hvad det hed. Ja. Øh, med Carsten Bang. Fordi han, var, han kunne ikke noget som helst. Det, det er sådan, at på kanal 5, hvor de lavede ja. sådan noget sports show ja. noget med sådan kendsiger. Ja, men jeg jeg kan jeg kan ikke <laughs> spille en fodboldkamp og sige sådan, ah det der meget skægt, var, Kæft, er vi dårligt. Det, <laughs> det det kan jeg ikke lade sig gøre, for jeg var irriteret over at Geo var så dårlig på mål, fordi han ikke tog det seriøst. Han tog det ikke seriøst, fordi han løb jo op på midtbanen og han løb rundt og, og mig og Lille var fucking irriteret på ham, kan jeg huske, fordi han også altså Lille ville gerne have stået tror jeg det var Men ja. der var ikke nogen af os, der kunne se det sjove i at vi var så dårlige. Det var, det var virkelig en forfærdelig eftermiddag for mig. Jeg er en lille smule med dig, og en lille smule ikke med dig. Fordi jeg har, hvis jeg tror, jeg kan vinde, hvis jeg jeg, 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 har enten gået ind i det her ting, og så bliver jeg super, hvis jeg taber. Ja. Kan jeg kan ikke være i mig selv. Nej. Og jeg, jeg, hader alle folk rundt omkring mig, og jeg kommer til at være efter dig. Ja. Og den side af mig selv kan jeg ikke lide. <laughs> ja. så jeg prøver at slappe af nogle gange mellem, hvis jeg tror, at jeg ikke vinder det. Så ja. i en fodboldkamp, hvis jeg også var yngre, så kunne jeg gå rigtig meget op i fodbold, så jeg ikke særlig god til det, så kunne jeg gå rigtig meget op med ja. spillet, og ja. blive sur på folk. Men jeg ved, at jeg er i gang med at tabe, ja så lapper jeg lidt med, at ja. jeg spillede FIFA sammen med Stjernholm nogle gange imellem. Ja. Og uh, så, så, taber jeg, for ikke så er det god til det længere. Ja, okay. Gamle dage var jeg rigtig god til det. Så nogle gange, så starter jeg bare målmanden, så prøver jeg bare at score med <laughs> målmanden. Eller bare, bare for, jeg har scoret et par gange med målmanden. Bare fordi, han kan vinde kampen 5-0, men hvis jeg skulle med målmanden bare én ja, gang, ja, ja, ja. så har jeg vundet den fucking kamp. <laughs> ja, ja. Eller hvis vi spiller sammen, og vi er bagud sådan tre mål, og han går for mad op i det, så tager jeg bare, så der bare spiller og ikke afleverer, og prøver bare sådan bare at løbe hele vejen igennem. Ja. Jeg, Hvor fuck laver du, Masoud? Ja, øh, jeg ved det ikke. Ja. Bare se dig sur af glæden for ja, mig. Ja, ja. Men det er også en god taktik. Det, det... <laughs> det kan jeg bare heller ikke, tror jeg. <laughs> det kan godt være. Det, mærke. <laughs> det er det sjovt, det sjovt, Du skal lade være med at gøre det der for mig, ja, Masoud. Det skal du kraftigt med at lade være med at gøre. Jamen, det er fordi, jeg tror ikke, jeg, jeg når frem til den erkendelse af, at vi har ikke nogen chance fordi jeg igennem hele kampen tænker, altså hvis nu bare lige fucking lærer at spille bolden. Geo, hvis du bestiller løbet på mål, <løg> tag det roligt, drenge. Ja. spil med Melvin, så tror jeg, vi har en chance. Ja. Og så er vi blevet 5-0. Ja. Så vil jeg hellere, jeg vil hellere tabe 5-3. Okay. Ja. <løg> ja. Altså, måske det er måske det der, der er på holdet, fordi hvad med, hvis du er på hold sammen med træerne? Det går mere op i din du gør. Kommer du til at slappe mere af, eller så kører du lige så meget op sammen øh, med træner. Ja, så går jeg, jeg kommer jeg ikke til at gå lige så meget op som ham, men så, så går jeg også op i det. Fordi, så går du mere op i det også? Ja, hvis der er en, der løber meget rundt, så, så kan jeg ikke bare stå stille. Nej. Så bliver jeg nødt til at løbe også. Okay. Ej, det er godt at vide, at du har den der mørke side der. Nu skal vi... Ja, ja, ja. <laughs> det... jeg har ikke den der... Øh, altså, jeg mangler en... en øh, komikeren i mig vinder ikke i sport. Altså... Der, der er jeg, ikke. jeg kommer nej. ikke til at være sjov. Det er, også derfor, altså, det, det er jo ikke sjovt at se en være god til noget. Så derfor skal jeg aldrig være med i sådan nogle programmer der, fordi jeg vil ikke kunne være dårlig og have det sjovt med det. Ah, du kan ikke slappe af og bare gå og grine med det, og sådan med vilje at tabe, eller med vilje at gøre ikke. en anden ting, fordi det, det nej, nej, er sjovere. Nej, jeg vil, så, ville så vil folk jo synes, at jeg var dårlig til det, og ja. det vil jeg ikke føle, jeg var. Nej. Det kan jeg ikke. <laughs> du har sådan en... nogle gange man kan mærke, folk der ja. har sådan noget øh, uh, vibe og det har du jo lidt over det, fordi du, ja. du, du er meget kølig omkring, hvad du siger, hvor meget du går op i det, men du er meget kølig over det. Ja. Og så et, det, det, er sådan, jeg føler sådan seriemotor. Skal det, det være kan... jeg, jeg føler ikke, du er massemotor, for massemotor har passion. Det er passionerede folk. Ah. er kolde folk. Ja. Massemotor sådan, jeg havde alle sammen, så dræber Det kan jeg bedre lide. Det, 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 jeg, det de, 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 har følelsen ude på tøjet. Hvad med sådan en enkel hvad er det? Ah, det, har du, det, det, er ofte også passionerede folk, men også prøve at skjule det. Men du er med sådan en... Øh, jeg kan se, at det kan komme til at udvikle sig. altså, hvor langt kan du gå, og hvor god kan det være til at være myrde folk lige pludselig? Ja. Nå, ja så er det ja. helt køligt omkring. Jeg tror faktisk, det du var god til det. Ja, præcis. Ja. Og fordi du kan vise ikke noget ansigt, når han er død, og sige bare, han har reageret i Kasper. <laughs> Jamen, det er bare Kasper, det. Han reagerer ofte ikke på... Uh, han er meget kølig. Ja, men det er jo ligesom Dolberg. Jeg er jo, en, jeg er jo Dolberg. Du er meget Dolberg. ja, jeg ja. kan godt se det, ja. ja. jeg kunne noget, mig. Jeg tror, ja. Det kunne godt være. H hvad med, hvis, hvor meget skulle der til? Altså, for det, nu, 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 går jeg, jeg, sådan, jeg vil gætte på, at du, har, du må også have det sådan, fået mere selvtillid og øh, tryghed ved at have et fast job mm. på ret 100. Mm. Ja. Øh, prøv det, altså, hvad, hvad skulle det, altså, prøv det, hvis lad os sige, sim, Simon Væver, kommer med i dit program, og så siger du bare, oh, forlige, Simon, han er fucking god, vi overvejer, og så smider han dig væk fra jobbet. Ja. Og så, øh, hvad, skal, hvad skal det ske mere, for at du kan finde på? For at gå du... amok? Ja, og ikke amok, bare se områder for du gider ikke, du går amok. Øhm, du har det i dig. Det, det, ja, det ved jeg ikke. Bare. Ja, det tror jeg bare. Det, men, men altså, hvis, hvis jeg skulle slå nogen ihjel, ikke, mm. så skulle det jo være sådan et, et eftertænk som lidt. Ja. Tænker jeg. Det, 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 bliver, det vil aldrig blive sådan impulsivt lidt. Der vil jeg simpelthen øh, være for... for det, det, det tror jeg, jeg er for klog til. <laughs> og det, det, er, allerede der har du en særmord at for det tror, ja. De er andre. Det vi... på den måde. Ja. <laughs> ja. det er perfekt. <laughs> jeg er ikke sikker på, at jeg vil lykkes med at få det skjult, fordi jeg er en slet ikke, hvordan man gør sådan nogle ting. Men jeg tror, jeg vil have en idé om, at jeg har vidst, hvad jeg gjorde. Ser du aldrig nogle af de der programmer, hvor sådan noget, folk fucker op med, sådan noget, med trap og sådan noget? Ej, sådan jeg så... Være, jeg har gjort det på den her måde her. Nej, fordi jeg, som jeg sagde, jeg er ret bange for mørke og sådan nogle ting jeg kan ikke, jeg kan se sådan nogle ting, og så sove bagefter. For eksempel øh, så jeg lige noget om 9-11 i går, ja. og så kunne jeg ikke rigtig sove i nat. Altså, øh, Hvad så du med 9-11, du kunne sove omkring? Jeg så, jeg så, jeg så det der real life, hvor de sendte ja. det hele igen. Åh, oh, okay, ja ja, ja, ja. Og så, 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 så kørte mine tanker rundt. rundt. Ja. Ligesom dengang, det skete i 2001, hvor jeg som barn var bange for at tænke, hvis det sker i Danmark. Og jeg boede på 10. selv dengang, jeg havde ikke lavet sagt Så oh, ja. jeg havde drømme om, at der kom fly ind i vores hus og sådan noget. Ikke? Ja de kom lidt tilbage igen. Pussy. Ja, det <laughs> ja, det, siger. <laughs> det er det, jeg siger. Ja. Jeg så en video i morges, bare lige på den der Facebook-watching, ja. hvor der er sådan et, et sort-hvidt overvågningskamera-billede af, af fire, der ligger og sover, og så, så står der, der sker et eller andet. Ikke? Ja. Noget, jeg fik den ikke set færdig, jeg kunne simpelthen ikke. Okay. Fordi når jeg så ser på skærmen, så er der en pige, der rejser sig op i sengen, og så går hun ind og ligger sig i midten. Og så stopper videoen ikke der men men der bliver jeg så øh, altså øh, skræmt af det, at jeg kender det man ikke kan se direkte på skærmen, fordi man ja, bliver, ja, ja, ja. og sådan gør jeg at jeg vender ligesom min telefon lidt ned af for at kigge direkte ind i skærmen. Det giver mening. Og så tænker jeg faktisk jeg kan ikke se det. Ja. Jeg har også set hele paranormal activity igennem et glas sammen med min bror, fordi vi ikke har lyst til at se direkte på øh, på tv-skærmen. Ja. Så er det bedre sådan at kunne se det igennem noget andet. Ja, det er, jeg, jeg det er ikke, virkelig dumt. Jeg tror, jeg vil ikke, jeg er ikke den oplagte seriemorder, fordi jeg er simpelthen for bange. Mm. Mm. Måske manager? Altså, for altså, en seriemorder? Ja. Det kunne, altså, hvorfor, har, det, det kunne være så meget, ret smart, fordi det, det er, en god ting. Ja, jeg har ikke tænkt på, at kunne godt have en manager. Ja. Er fordi det er, fordi hjælper med at sige, ah, men det er lidt, du har lidt gør sådan tre på den her uge, så det, sådan, det slapper af, ja, og det de venter fra for logistikken og sådan noget, ikke? Ja, sådan, ja, jeg tror, det er lidt for tæt på dig, og de slapper af bare sådan, hvile dig selv. Hvile dig Hvile dig Nyd det. Nyde det de i Det er på det, Duft blomsterne, som <laughs> du har stukket op i på en, eller slå ihjel. <laughs> ja, det er mig. Ja. Det er mig, Antian. Ja, fordi jeg, jeg, jeg snakker... Jeg tror, jeg, jeg har altid synes, der er noget af de mest fascinerende mennesker for mig. Så hvis jeg sad til ja. middag hvis jeg sad i min regnskab før, det gider jeg ikke snakke med. Hvis nogen sad ved siden af mig og sagde bare, jeg ser mig sådan en familiefest på siden, og det er meget spændende. Ja. Mange myrde der også, lige <laughs> den der. jeg vil elske at sidde ved siden af en seriemorder. For <laughs> det første jeg kan jeg ikke, han dræber mig, når han siger det, og jeg tænker mig sådan, nej, nah, ja. hvor, hvor mange har du dræbt? Og... Ja, det er da også spændende, hvad der fandt der foregår ind i hovedet. Jeg så også øh, de der Peter Madsen ting, der kom dengang. gang. Mm. Altså det, de der Deep Play dokument. Ja, ja, det så også godt, ja. ja. Det synes jeg også er spændende. Ja. Men øh, jeg siger, jeg skal ikke, og det kunne jeg lige holde til. Ja. <laughs> men jeg kan ikke se meget mere end det så bliver min hjerne ligesom øh, freaket ud. Er du bange for, at du selv kommer til at gøre det, eller det kommer Ej, til at for dig selv? <laughs> jeg er nok mere bange for, at det sker for mig okay, selv. det er jo godt, det er godt. <laughs> men, men du har vel, altså, når du har været udsendt, så har du vel både lært at leve med, du ved, frygten for øh, altså, at dø, men også slå ihjel, ikke? Jo, men jeg tror, det er frygt med at dø, det kommer fra For det er dengang, jeg var lille, der var krig i Iran og Irak, og der var bomber. Oh. Så altså, det der med at flyde rammer, det har jeg set, fordi min mosters hus blev bombet et stykke af noget. Okay. Det har jeg haft fra barnesben af. Ja, yeah, okay. Og jeg har, også fået bang været bange for mørke, rigtig over hvad, hvad, alene. Helt bange. Yeah. Helt vildt bange for mørke. Ja. Yeah. Altså, jeg er løg om det, mens jeg både udsendt og i vandepikken. Ja, kifte, ja. <laughs> Jeg ved ikke, om du har hørt det, det der, der, af uh, Afghanistan, måske fortæller det, men dengang jeg var værnepligtig, så var der ja. sådan en, nogle gange man skulle fra en, en lege til den anden aflevere en besked, inden radiokontakten blev lavet. Hmm. Det var min opgave at gøre det. Uh, så hvis du var mørke, så gik jeg hen og gemte mig bag et træ, og ventede sådan fem minutter, og gik tilbage, tilbage sådan, jeg kunne ikke finde, fordi jeg turde ikke være alene. Jeg turde, jeg, altså jeg var én eneste gang, at være alene i mørket, <laughs> eller på vagt, jeg var ved at skide i bukserne. Ja. Jeg var fucking, og jeg fortalte på en af gangene, sagde jeg også bare sådan, jeg kan okay, ikke, jeg kan okay. ikke, mens jeg var værnepligtig. Du ja. nødt til at være i nærheden, når man får <laughs> Og det var, mens jeg havde et gevær, ja. mens jeg var på vagt, så ja. havde, ammunition i det. her, okay, helt betyder. Betyder. Ja. ja. fordi jeg har også sådan leget med tanken om ting, hvis jeg var, var udsendt, ville, mm. ville, jeg, kunne klare det. Men det, ja. ville, det ville, være et, et, issue, det der. <laughs> ved du, det, det, den gang, det, den, blev afklaret den dag, det var en på, at det gik af mod danskerne. Den mm. første vejsid, der gik af. Og heldigvis skete ikke noget. Og det var sket lige ved sådan af en, en, en uh, uh, politi-checkpoint. Mm. Så øh, dagen, to dage efter. Så, fordi nogen af, af os havde været med i øh, havde, havde jægerdeling, som mm. havde haft 10 måneder i plus vores stillingsfører havde været på aspirantkursuset mm. sidste uge smidt væk. Så vi lavede sådan noget, hvor vi tog alle vores sådan, ting, de larmede af, og vi havde ikke noget hjelm på, og havde sådan og skulle kravle ud, og ja. ud af vognen, og skulle, ingen skulle vide det. Politiet skulle ikke, ingen skulle vide det og skulle gå ind og observere det område, hvor vejsidebommen var hen. Så det er et område, hvor vi ved godt, at ja. de fjender er henne, og ikke nogen folk, vi er helt alene derhen. Og så gik vi ind i sådan et, øh, en bygning, så skulle fem ligge og sove, vi var seks af gangen ud, ja. og skulle en holdvagt. Så på et tidspunkt skal jeg stå udenfor, holdvagt <laughs> alene i en time, og du kan ikke se en skid, undtagen vi så Nine Vision goggles på, så det, du ser tingene som om i det der grønne. Ja, ja, ja. Vilde, Ej. Det er sådan fucking, hvor skræmmende <laughs> det her, lort? Hvor fucking Og jeg står med virkelig værd, og jeg er bare sådan, jeg var så bange for, for det første, at komme til at skyde en af mine kammerater, der kommer ud af lige øh, våg, og jeg var, jeg var ved at skid, jeg, var, jeg, kan huske, jeg var så ræd. jeg kunne ikke gå ned og sige til andre, jeg var bange jeg kunne ikke sige til jeg var bange for mørke. Det, de er for sent. Er for sent. er for sent. Jeg blev smidt hjem, og til krigen det er det værste ting, jeg nogensinde gør i mit liv. jeg kan huske, den time var det værste time nogensinde. Og hver eneste gang så noget, nogle blade rørte til det jeg var jeg kiggede bare rundt, og var sådan klar. Og jeg ville næsten, var vil næsten heller bare blive slået ihjel, end jeg kom til at skyde forkert. Eller, Ej, jeg var så skræmt. Og siden da, og jeg gik og vækkede den anden person før, mig sådan en kvarter før. det <laughs> ah, det er, det. Arh, det er det din tid. Ja, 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 ja. det var helt overkørt. Det var, nej, jeg så fejl ved tiden. Ja, så var jeg så jeg var kun 45 minutter. Ej. Og siden da uh, har jeg ikke på samme måde endda handlet med mørkredder. Nå. Så det, det kræver, at... men jeg tror, jeg, ja, ja, men jeg tror, hvis jeg havde vækket... Prøv at Problemet er, at det var langt over grænsen. Prøv at tænke, hvis, ja. hvis jeg havde vækket den anden person, ja. så tror jeg, at min mørkere ville være. Enten, enten overlevede den her, tingest ja eller så bliver det endnu værre. Og så bliver det en ting. Så, så du skal tage det sådan ja. små skridt i gang. Ikke blive udsendt til Irak, Nej. og prøve at fange <laughs> folk, der prøver at lægge vej på hovedet, hvis du er helt alene. Nej. For det er du vil ikke anbefale folk. Nej, hold kæft, det er ja. sindssygt. <laughs> så det, du, du, det kan godt lade sig gøre. Man, tror, man, kan, man kan den mere ting, end man tror. Nå, men øh, der er jo også noget i det der med, sådan at altså, prøve det af, men også og sådan, øh, øh, altså, Det hjalp mig for eksempel, at snakke om det på scenen. Mm du ved. Fordi så fik jeg sat ord på, hvad er det egentlig, jeg frygter? Altså, frygter er, at der pludselig står en i min lejlighed. For det er sådan noget, da jeg, var, da jeg boede hjemme, og mine forældre var gået i seng, og jeg så for eksempel skulle fra stuen og ind på mit værelse. Den tur der, ja, det ville jeg altså, gå hurtigt, eller sådan være bange for, at der stod en. Mm. Men så snart jeg fik lavet nogle jokes om, om scenariet, mm. kunne jeg godt selv se, det er jo helt fucked, at der skulle være en. Fordi jeg har jo været hjemme hele tiden. Mm. Hvem, hvor skulle den person komme fra? Ja. Men bare lige får fortalt sin hjerne, at det er faktisk helt åndssvagt, det du tænker nu, så hjælper det på en eller anden måde. Det er faktisk godt, ja, for det, det har jeg ikke tænkt. Fordi jeg har haft det nok på samme måde, hvor jeg, der, hvor jeg boede hen, da jeg mm. var øh, ja. lille, så turde det ikke gå, gå ned ad trapperne, og skulle ind på min værelse, og jeg turde ikke gå forbi, inden, det var mørkt under trapperne, og mm. gå forbi. Altså jeg turde næsten ikke gå på min eget værelse. Endnu skulle nogen hjælpe mig derhen. Ja eller så skulle jeg bare være ovenpå. Ja, ja. Så, sådan, så tror jeg halvanden <laughs> år, dengang jeg var sådan 10 til 11, 12, det sov jeg hos min mor ja. ovenpå, for jeg turde dengang være ja. alene på en lavet så turde det godt ned. Det kender jeg fra. Ja. <laughs> men det, det hjalp, altså, men jeg, altså, det var så da jeg var måske 18-19, jeg begyndte at snakke om det på scenen, ja. så det var så længe, at jeg var bange for det. Ja. Men der hjalp det, og du kan godt se, okay, det er jo sgu lidt dumt. Men hvor meget er du bange for mørke så nu? Øh, ikke, ikke, ikke sådan... Øh, kan, kan jeg gøre det her mørkt nok? Nå, du er er ja. Jamen, jeg er ikke bange. Er det... øh... Nej, ikke nu. Lige nu er jeg ikke bange. Okay, gør nej. Altså, Jeg er selvfølgelig ikke bare... bange, når jeg er alene med en, en der har været udsendt. <laughs> jeg tror, du skulle lade det der sådan dyr joke. Jeg er bange for mørke, især når det står i grupper. det, <laughs> <laughs> har også tænkt på mange gange. det er virkelig, det især når de går går i grupper. <laughs> Nej, jeg er ikke sådan... Øh, det, hvor jeg kan blive bange, det er, hvis jeg lige sådan... Øh, øh, hvis jeg først begynder at tænke over det. Altså, jeg er faktisk ikke bange for det sådan i... i normalt, øh, der kan gå rigtig lang tid, hvor jeg ikke er bange for noget. Mm. Men hvis jeg lige bliver mindet om det på en eller anden måde, lige mm. har lige set en lille video på mm. Facebook, så kan det komme tilbage igen, i samme grad, som det kunne før. Ja. Altså, øh, øh, men, men det er ikke sådan noget med at gå i lejlighed nu, og det, jeg kan sagtens gå i mørke med lejlighed, uden at det er et problem. Øh, men det er, det er nok også noget mest, når jeg er udenfor. Og skal hjem, for eksempel, ikke? Mm. gå af sådan en, et langt fortog, hvor der ikke øh, er nogen. Så kan jeg begynde at tænke på, hvem der nu kommer to gående, eller sådan noget. Ikke? Ja. Så kan, og, og når først jeg har tænkt det, <laughs> så ja. stikker det hele dag. Ja. Og så kan jeg ikke styre det. Men ellers har jeg det fint. <laughs> det, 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 jeg, jeg, tror, jeg, jeg forstår godt meget af det der, for jeg tror også, det hjælper også meget for mig at få en hund. Og ja. tænke, altså, fordi jeg, det hele handler om fantasier jo. Ja. Fordi man ved godt, jeg, man ved godt at det ikke passer. Ja. Så dengang jeg var lille, var også det, jeg lavede, jeg, jeg, lavede ud af sådan en, du gør sådan en støv. Det ligner, det ligner sådan en, det ligner en kattehale. Med ja. flere forskellige farver, hvor man tør, hvad hedder det, støv af med. Ja. Du gør den der, de der stinger. Ja. Så jeg lavede sådan en der, og det lød som om det gav værre, når jeg sover. Så jeg bare, hvis jeg, hvis jeg tror på, at det kommer nogen efter mig, så tror også på, at det her jeg kan slå den ja. Det er sjovt, dengang jeg blev ældre, jeg var i Afghanistan, så lå jeg jo nogle gange, med sov med gevær, for at det Taliban kunne komme ind. Det, Og ja. dengang jeg bare, det er fjollet. Ja. Det er virkeligheden. fordi jeg har et virkelig gevær, og det er virkelig en person, der kan komme ind og slå mig i. Ja. Ja. Men så dengang jeg fik hund, kunne også stadigvæk nogle gange være bange for mørke. Og så tænker jeg bare, hvis det er en mærkelig ting, spøgelse, så ser det spøgelser af ting, før den ser det. Så jeg kan, ja. jeg kan være helt tryg. Fordi ja. Hvis jeg tror, at der er noget, så har den lagt mærke til det, så ja, ja, ja. jeg gør det. Og ja. så er det sikkert ikke noget derude. Det er faktisk rigtigt. Det er utrolig rart. Ja. har en, der lige er lidt mere vågen end en selv. Lad mig få en, hvad hedder det, en sådan en, en stresset, <løbnet> lidt for at køre hund, bare køre alting hele tiden. Lidt bare, bare panik, det bare fordi er der er nogen, der går ovenpå. Ja, ja, eller bare sådan en tror der sender skygge, for det, hunde kan godt, hunde kan gøre skygger jo. Åh, oh, ja, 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 det vil jeg ikke kunne klare. Nej. Nej, <løbnet> det vil jeg slet ikke kunne klare. Om <løbnet> <løbnet> det er en god idé. Men du har, du har to hunde, ikke? Jeg har to hunde, ja. To, ja. ja, det kan jeg også godt have. Eller bare en hund. Du skal have en, få en hund? Jeg må gerne have hund, faktisk, der, der hvor jeg bor. Er det rigtigt? men, ja. Rigt det kører, jo, det, gør det gør jeg. bare rigtig meget. Hvad? Så slemt det heller ikke. Jo, det er det ret slemt. Skal man ikke være hjemme hele tiden? Snak med træerne. <laughs> har ja. det, han har fået en hund. Det ser hårdt ud. Han ja. han er træt. Det, det, er sjovt, at vi snakker med træer, for det er, øh, øh, og så sagde han øh, øh, efter en uge, så var jeg er helt overrasket, hvor over hårdt <laughs> ja, det er. Det er hårdt, man tror. Ja. <laughs> jeg bliver selv overrasket for anden hund, hvor, hvor hårdt Jamen, det var. Jeg passede en gang en valp øh, i en uge. Det var rigtig mm. hårdt, synes jeg. Mm. Altså, den skrev op øh, om natten. Ja. Og så op igen kl 5. Ja. Og så er det måske også lige kl. syv. Ja. At altså, man kan jo ikke nå noget. Man kan jo ikke have et liv, jo. Nej. Og det er bare en hund. <laughs> Færdigt. <laughs> ja. Men du, har, så ud. men du har ligesom voksne hunde nu, ikke? Jo. Så det, er, er det så det mere roligt, ikke? Ja, hvis jo, jo, det er helt stille og roligt. Hvad tid står I op? Når jeg, altså, jeg, altså, normalt står op 9 eller 10. Nå. Men altså, hvis, hvis jeg er træt og sådan lige så behøver, altså, de venter bare indtil... Jeg. Det er perfekt. Den ene hund er lidt langt mere nidt i den anden. Ja. Den store hund, Bobby, er fucking i det, så Hun kan godt komme og finde på sådan, jeg skal op nu, jeg skal have min mad, klokken er ni. Ja. Yeah. <laughs> Men jeg er god til at ignorere. Christina er dårlig til at ignorere. Så jeg har yeah. lært... Uh, uh, Luna har altid været... Når jeg står op, står hun op. Når jeg spiser, spiser, spiser hun også yeah. alle der her ting. Hun mm -hmm. har altid kørt på samme tidsplan, som jeg gør. Fedt. Så det, det kan man også gøre på den der måde. Da. Ja. Så må jeg få en hund, jo. Få den fucking hund. Så skal jeg gå til træning hos dig. Ligesom... Øh <laughs> Nå, ja, ja, ja. Men, <laughs> er, du, er du ikke ret god til at træne hunde? Jo, jeg er jo rigtig god til ja. at træne hunde. Ja, ja. Det er faktisk, det, ja. Men har du, du har det ikke som job? Vel? Nej, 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 nej. Det kunne du godt få. Det, det, det kunne jeg måske godt, men det kræver, at jeg tror, at man skal have bedre ekspertise omkring at forstå. Jeg er ikke så god til... Jeg ved da ikke så meget omkring det. Jeg ved bare ja. omkring de hunde, jeg selv har. Altså, jeg, jeg, jeg kan gå op i sådan lige se dig, men øh, jeg ved det ikke. Jeg, jeg gider heller ikke give dårlige, dumme råd. Nej. hvis nogen vil betale mig for det. Nej. <laughs> så meget ans kan jeg ansvar vil jeg ikke tage, for det handler også, jeg tror også, det, for jeg har overvejet det med men det kræver også, ved, hvordan man snakker til mennesker, og hvordan man mm. lidt mere lægger mærke til, hvad hunden har behov for. Ja. Og jeg tror, du skal studere det mere, end bare sådan, jeg, vil, jeg kan godt finde ud af at ja. to hunde. <laughs> det er to hunde, jeg har lært at opdrage. Ja. Så, det, er, uh, og, så, altså, ja. Yeah. og så tror jeg også, det handler omkring ens, jeg har tænkt en lille smule over det også på den anden måde. Jeg er bange for, at det bliver en identitet. Noget. Ja at de bliver, jeg, jeg bliver hundetræner det, eller komiker. Det er ham med hundene. Ja. <laughs> eller bliver det sted, for jeg går, kommer til at gå op ja, jeg, ja. sådan, jeg kan godt lide nørde omkring noget. Ja. Så det jeg tror jeg også bare sådan, hvad jeg selv har tænkt over, at jeg ikke vil. Ja, man gider heller ikke at blive genkendt. Altså, hvad fanden optræder du ikke på Comedy Show i onsdags? Ja. Altså, altså, det, det er jo det, er det man frygter, ikke? Ja. Eller folk, der råber, det er ham med hunden, som optræder. Ja, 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 det er nok. <laughs> <laughs> ja. Har, har, kunne du uh, overveje at lave noget andet end det her? Øh, ja, det har jeg da overvejet Som gå ud af den her lejlighed og skrid. Ja. Ja, du prøver også at jokken på det her måde. <laughs> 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 Klik på en <laughs> knap. det har du overvejet mange kok. gange. Nej, det var for sjovt. Nå, okay, det kunne godt være, det er kok. Øh, Du mener ligner men, ikke en kok Men... Nej, vel? Nej. Nej. Jeg, altså, jeg, jeg har da tit tænkt, når, når jeg ikke føler, jeg sådan, har, har, at, der ikke er sket nok, så har jeg da tænkt, Altså for eksempel, da jeg startede på retorik, det var egentlig fordi, at jeg havde følt, at jeg ville, have noget, jeg ville lære mere om, hvordan man taler og du ved, bruger sin... og oh, du er så god til det. man <laughs> <laughs> bruger, bruger hele, det kommunikative oh, altså apparat, ikke også? ja, det er godt. <laughs> <Ja. laughs> <laughs> <Det gør det. laughs> øhm, fordi jeg, jeg følte, jeg havde sådan meget praktisk erfaring, men jeg vil gerne have noget teoretisk, og sådan et ja. stempel på, at jeg rent faktisk kunne noget, ja. i stedet for at møde op og sige, at jeg har lavet stand ved i 10 år. Nå, mm. okay, men det, er du, der, jeg kender dig ikke. Nej. Så vil bare sådan, at jeg har også den her. Ja. Og der kunne det så være en kandidat, jeg tænkte, nu bliver det så kun en bachelor, ikke? Ja. Øhm, men jeg havde da tænkt sådan, at så det, jeg kunne godt arbejde på et eller andet kommunikationsbureau -agtigt. Men det er ikke, fordi jeg, altså jeg har ikke har haft lyst til det. Men, men nogle gange, så tænker man jo også om det kan også være, at det bare ikke lykkes. Altså, mås mm. måske, øh, fordi man ser jo mange andre kolleger som stopper, ikke? Øh, og som man bare ikke ser igen. Ja. Fordi de får børn, eller du ved, der, der kommer andre ting i livet. Og så ja. kan man ikke leve af at optræde på øh, The Beach en gang hver anden måned. <laughs> Sådan noget. Det har ja, jeg tænkt men, mange men har du ikke tænkt over, altså, når du var yngre omkring så altså, har jeg ikke haft... Mm, nej, det har været, jeg, jeg læste en ting, jeg skrev i folkeskolen, som sådan noget, hvad vil du gerne være? Og der var det fodboldspiller, eller øh, sådan noget komikeragtigt. Jeg ja. vidste ikke helt præcis, hvad det var, tror jeg. Ja. Men jeg kunne læse, at det var sådan noget med, at jeg ville gerne lave min egen serie, og jeg ville gerne kunne leve af at lave sjove ting. Ja. Så det har været en ting fra sådan 6-7. en serie vil du gerne? Hvad, hvad havde du tænkt på? Det ved jeg ikke. Jeg vil bare gerne, jeg, jeg kan huske, jeg så rigtig meget stand-up dengang, jeg så alt stand-up, der var, altså ja. dansk. Ja. Og jeg kan bare huske, at jeg tænkte, at jeg ville gerne kunne det, som de kan. Det var det eneste, jeg tænkte. Okay. Øhm, jeg havde ingen idé om, at jeg gerne ville lave øh, store shows eller sådan. Jeg vil bare gerne kunne det, som de kan. Mm. <laughs> øh, og gerne kunne lave, altså gerne spille i min egen serie eller sådan, jeg havde ikke nogen ja. konkrete idéer. Ja, du har, har, du haft nogen så senere hen, sådan en konkret idé? Ja, ja, jeg har haft et par stykker, ja. men jeg er ikke god nok til at skrive dem endnu. Altså, øh, det, det, kan jeg ikke. Men, men jeg har der sådan nogle, jeg har både en, en fiktionsserie, øh, og så har jeg sådan en, du ved, med mig selv, sådan lidt mere, øh, øh, ligesom image-agtig. Ja. Men hvor det, så, ja nej, måske mere Jonathan Banks der, at det skulle handle om, en, der lavede stand-up. Lille mand. Ja. ja. Men hvor, hvor det så er måske er, er mere sådan en du ved. Ja, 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 Og følger hele det der ja. ungdomsliv og sådan nogle ting. Ja. Det er de tanker, jeg har længere haft. Jeg har bare aldrig skrevet på det. Ja. Det synes jeg også ret det jeg tror rigtig mange, det, det kunne, det kunne være et program, som jeg tror rigtig mange folk kunne også hjælpe med til at lave. Og med sådan, altså, det er et program, du kunne sagtens kunne laves. Ja. Som kunne være sjovt. Ja. Øh, fedt. Har du nogensinde overvejet at lave et godt galasæt? Ja, yeah. <laughs> så du kan få lov at lave så mange tv-programmer, som du har lyst til. <laughs> det Eva, hun, hun, får mulighed for at lave alle TV ja. så, så de tv Så ah, hvad skal der til? Så man, du skal bare... Du skal bare lave noget fedt. Bare det er ramt i røven. Ja. <laughs> og så må der alle muligheder <laughs> i verden. <laughs> ja. Men hun har ikke skrevet tingene selv, eller hvad? Hun... Nej, hun, jeg tror, hun, nej, men hun, vil ikke, hun har idéer omkring, og de vil ja. gerne lave noget, hun selv skriver. Så, ja. så det kunne hun sagtens gøre, kom ja. med det, og så ville de gerne lave det med hende. Ja. Har, du, har du en idé? Jeg, jeg, har, jeg, har bare, jeg, har, jeg, har, jo, jeg har en idé omkring, at vi gerne vil uh, have en tv-serie, der TV foregår i en flygtningecenter. Uh, ja. en komedie en. Men, men mm -hmm. det er ligesom så meget røvhullet, som vi er. Det er som ligesom Seinfeld, Always Sunny, i Blood, de smålige uh, ja. idioter, ja. som prøver sådan, at snyde hinanden og komme videre. Og ja. det, det. Altså, det skal ikke være sådan, oh nej, no, flygtende har det dårligt sådan noget. Ah, hvad skal vi gøre, og hvordan bliver vi mere mm. dansker. Ja. Det, det, kan jeg rigtig godt lide. Det er sjovt. Ja. Men, men... Men, det er det, der er så vildt med det. Altså, fordi fra, fra idé til... Øh, vi, vi indspiller, der er bare så fucking langt. Jamen det er alle folk, man kender godt idéen, man har haft, idéerne, og ja. folk har haft det, og det er så svært, ja lige præcis, ja. for det, de skal sælge den, for det koster flere millioner, de skal sælge den, ja. og det, hvis du bare har et navn, mm. Fuld of Lars Jorshøj, så ved det ja. det mindste godt, at de skal nok få pengene tilbage. Ja, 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 ja. Det er lidt ligesom at, sådan, at have idé til en virksomhed, den har alle venner også haft man har mm. siddet sammen, to-tre drenge, og tænkt, vi også sgu fandme en virksomhed, ja. altså. Men så sker der bare ikke mere. Han har bare ideen og tænkt, det her, der, er, der er mange penge i det her. Ja. Vi skal bare gøre det her og det her. Ja. Og så, du, man har slet ikke overskud til, hvad fanden skal man egentlig gøre? Så det sker aldrig. Det er mm. lidt det samme, vi har med de her serietanker. <laughs> <laughs> Seriemåletanker. <laughs> Nice, jeg glæder mig. Jeg, jeg, det er godt, enten bliver du succesfuld og får lov til at lave en tv-serie, eller så bliver du seriemorder, ja. uh, hvor, serie. hvor du dræber folk, der har lavet en tv-serie. Ja. Hvad <laughs> er succes? Eva, på. Men, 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 men det, er, det, det er godt altid, jeg, jeg tror faktisk, det smart er altid, fordi det handler omkring, at mulighed og talent skal mødes hinanden, ja. og, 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 og hårdt arbejde. Hmm. Så det er, det er altid godt at have en, en idé, så når muligheden er der, så op, jeg har den her idé. Der, som er, det er altid gode arbejde på tingene og være forberedt. Ja. Æh... Men lige nu øh, er jeg sgu ret glad for øh, at lave radio. Ja. Altså, fordi det var så noget, jeg fandt ud af, da jeg kom praktik, og sådan, okay, det her er faktisk også ret fedt. Så jeg vil gerne prøve at arbejde mig ind i branchen. På, fordi det var sådan, at man helt forfra jo. Altså, mm. der stod folk, der havde været der i 25 år og så kom jeg ind og sådan ville også gerne være med. Ja. <laughs> så det var ligesom at starte på stand-up igen, sådan en helt ny branche, og lige skulle lære alle øh, de rigtige ord, og hvordan man taler til hinanden og sådan nogle ting. Fordi det, og det var det samme med stand-up, at lære udtrykkende, og hvordan er vi i den her branche. Mm. Det er det samme, jeg er ved at lære nu i radiobranchen. Det er meget fedt. Det er nice at lære noget nyt, ikke? Jo. Og så blive dygtig til hinanden. Ja, men det er også det er også sådan en det er, det er ting, jeg har øh, lagt mærke til, at jeg, øh, du ved jeg, gider ikke være nederst i hierarkiet, fordi jeg føler alligevel, jeg har lavet okay mange stand-up ting, og så pludselig kommer jeg ind og bliver set på som helt ny, var sådan, ja, det ved jeg ikke, jeg synes bare, jeg, var ret god til nogle af de ting i forvejen. du er ikke ny comedy, jo. Nej, nej, det er det. Det, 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 vidste de måske ikke lige, eller sådan. Ja. Men Det, er godt nu. nu har du lavet, Sulu hvad hedder det, Zulu eller Open Live. så, folk ringer og ringer. Hey, der er så mange, der har sendt ja. det. Har du Evas nummer? Ja. Okay. Ja, ja, ja. Nej, jeg tror jeg ikke, hun har slettet det. Jeg, ved det. <laughs> jeg har det faktisk ikke. Ja. Har du ikke det? Nej. Nej, nej, Det tror jeg ikke. Godt. <laughs> uh, skal vi ikke uh, afslutte det? Jo. Halvanden uh, time har vi været i gang. Halvanden Hold da kæft. Er du, er du glad? Er du ja, ja, jeg er mega glad. Er der er, ikke noget formål, glad. vel? Det er bare sådan at hygge. Der er intet formål ja, med det, det, her. Og dem, der hører det her, har jeg, jeg tror ikke, har noget formål i livet. Nej, ja, det er godt. <laughs> jeg, jeg elsker. Jeg, jeg, jeg er altid glad for, at folk hører det her ting, og når folk siger til mig, at de er glad for nu, nu, prøver jeg at sige til min lytter, ja, men, men, jeg er så glad for jer. Men kender du det, at man lige pludselig bliver meget selvbevidst? Fordi jeg har hørt de afsnit, du har lavet, og der sker jo, I snakker jo ikke rigtigt, og der er jo ikke noget sådan en, en vej, du ved. Nej. Men pludselig, når jeg selv sidder her, så kommer jeg til at tænke på, altså, er det bare fuldstændig ligegyldigt, det vi har snakket? Altså, har der været noget? overhovedet. Men det håber der er. jeg, der Det tror det. jeg helt sikkert, der er. Ja, det, er godt. det har du snakket omkring. Ja, det er godt. Tak. tak for, at du er med. Uh, og tak for, at jeg lytter. Jeg håber, vi lyttes ved en anden gang. Hej hej.